Ja, god kvöld allsammen, og velkommen til denne fyrlesten i kvöld som Frøskaparsetter Skipa 4 om Dallerup. Karl Emil Dallerup som var amtmauer i fargen årene 1894 til 1831. Vi kommer til å høre en syndrom å hente en undrende samme mannen som fleste føringer ikke har nok godt å si om, utan til at det var han som i senere tog kom vi herren til farger. Og som kanskje flere av dere vet, så får jeg se nok vi herrer, og det var just herrene som setter meg i samband vi Charlotte Langkilde. Da bøkken kom ut, så setter meg i samband med henne. Om hun har funnet en tilfelle om herrer, og hun har så funnet akkurat. Og vi snakket også etter og frem. Og at når jeg samtalene, så var vi blevet enige om at hun skulle holde en fyrlester her av Frøskaparsetten. Fyrlester verer Charlotte kommer først å snakke i 45 minutter. Så har vi en lille pause og på 20 minutter. Og så tar den etter i 30 minutter også rett. Og etter at her vil det mulig til spurninger. Her framme stender et bord ved noen bøkken til Rite Rak som selger bøkene til henne. Og i kveld koster det 300 kroner. Vanlige koster det 322 kroner. Så det er ikke billigere enn vanlig. Og etter at fyrlesten livor, så signerer Charlotte bøkene. Ja, det var. Værsgo. Charlotte. Tak for det. Og I kan høre mig? Ja, tak for invitationen her til i aften. Jeg har virkelig glædet mig. Jeg synes, det er meget spændende at få lov til at fortælle om den historie, som jeg har gravet frem. Det er en historie, som jeg har været fuldstændig fascineret af i al den tid, jeg har arbejdet med den. Den har været sjov, den har været overraskende og utrolig spændende at arbejde med. Og det, som har været overordnet noget meget spændende ved den, var, at det 10 år, jeg beskriver, er det 10 år, hvor Færøerne bevæger sig fra gammel tid ind i ny tid. Det skete overalt i Europa i den tid. Men på Færøerne er det et lille samfund, og derfor kan man komme hele vejen rundt, hvor det er svært, hvis I tager Frankrig, Tyskland, Danmark eller andre steder, at komme hele vejen rundt om alle de kæmpe bevægelser, der er. Det er enormt. Så det her, det var en afrundet markedterning på, hvad der skete i hele Europa, og vildt spændende at arbejde med. En moderne nation fødes, har jeg valgt at kalde det, fordi det var overgangen til den nye tid, der skete på det tidspunkt. Og I skal lige have fat i, hvorfor jeg overhovedet begynder at kaste mig over Færøerne. Det skyldes egentlig, jeg startede med at skrive om nordisk fjer, og svindlerne i nordisk fjer. Og så var så ægle, så jeg kunne slet ikke have med dem at gøre. De sad i kroppen på mig bagefter, som iler nærmest. De var virkelig væmmelige, altså stjernepsykopater, nogle af dem. Så uhyggeligt at arbejde med. Så jeg tænkte, nu skal jeg have noget ordentligt. Og så tog jeg fat i en kvinde, fordi der var ingen kvinder i nordisk fjer, bortset fra en enkelt, der også var svindler. Og så fandt jeg Oluffa Brandt, hed hun. Dallerup var hun født. Og jeg tænkte, hende havde jeg hørt så meget godt om. Så måske var der en historie i hende. Og det viste sig så, der var. Hun var en meget, meget spændende kvinde, og hun havde været en af de mest markante kvinder i Danmark i sin tid, og havde holdt hånden under de fattige i det område, hvor hun boede, og også på Færøerne. Og hun kaldte sig hele sit liv færing. Hun var født på Færøerne, og jeg troede faktisk først, at hun var datter af færøske forældre, og så pludselig gik det op for mig, at hun var datter af amtmand Dallerup. Og så var jeg heroppe og snakkede med folk, og jeg læste de ting, der var skrevet, og det var ikke altid særlig positivt, det der stod om amtmand Dallerup. Og I får det, noget af det her. Arrogant, nedladende, tyrannisk, despotisk, et levn for enevælden, og så er der en lille ting, jeg har samlet fra hentet fra en anmelder, der skrev, kort sagt, han var en magtfordrejende, manipulerende, højrøget tyran i amtmandsuniform. Det var sådan, han samlede det. Jeg tænkte, der er noget galt her, fordi en mand af den type, sådan som han er beskrevet, der stod også pæne ting indimellem om ham, ikke? Men der var virkelig meget negativt.
Og jeg tænkte, at der er et eller andet galt, fordi en mand af den type får ikke en datter, der er så mild og venlig, som Olofa var. Der er et eller andet skævt. Der er noget, der er gået galt i historiefortællingen. Så det var det, jeg satte mig for at undersøge. Og jeg var igennem en hel masse litteratur, der var skrevet her på Færøerne. Jeg var igennem en masse ting i Landsarkivet her på Færøerne, men mest af alt fandt jeg noget i Rigsarkivet. Jeg var også igennem alle folketingsforhandlingerne fra tiden, og der var også, altså Rigsdagen bestod både af Folketinget og Landstinget dengang, og jeg var igennem begge dele. Og så læste jeg tidens aviser. Jeg læste, hvad jeg kunne finde af litteratur overhovedet om Færøerne fra tiden, og det var ikke ret meget. Men sammenlagt er det jo et enormt materiale. Specielt er det materiale, jeg har læst i Rigsarkivet, enormt. De fortæller om den her gennemgribende reformering af det færøske samfund, som i den grad var spændende at arbejde med. Det fremstår også, at Dahlerup har været en venlig mand, eftertænksom mand, og var meget optaget af at skaffe de bedst mulige forhold for færingerne. Og gik foran overalt, hvor han kunne, for at definere nye muligheder og rammer for udviklingen. Han havde samtidig et meget tæt samarbejde med regeringen i Danmark, og han kunne ikke bare gøre, hvad han ville. Han var bundet af, at han var ansat til at varetage det her embede, og skulle svare over for regeringen for alt, hvad han gjorde. Men jeg kan se, hvordan han har udviklet sig undervejs, fordi han startede med at være den danske amtmand, men i løbet af nogle år bliver han mere og mere færøsk, og til sidst sad jeg og tænkte, hold da op, han er mere færøsk end dansk. Det var faktisk ret sjovt at se den udvikling, der går hen over nogle år, hvor han virkelig kommer ind under huden på, hvad der foregår i landet. Og så samtidig kunne jeg jo se, at historien om Færøerne dengang var så interessant, så det var den, der blev hovedpersonen for min historie. Det var ikke amtmanden, det var Færøerne som sådan, som jeg opdagede. Jeg kendte selvfølgelig godt til Færøerne, jeg vidste nogle ting om det, jeg havde ikke været her tidligere, men jeg blev fuldstændig fascineret af det her samfund og al den udvikling, der foregik hen over tiden, og de forhold, der herskede her på stedet. Hvordan skaber man noget moderne ud af de her ud af forholdene, ikke? Og så vil jeg selvfølgelig sige også, fordi det er der nogen, der samtidig skyder mig i skoene, at jeg er en efterkommer efter Dahlerup. Jeg tror altså ikke, at I vil kunne se, at jeg har revideret min historie efter det, fordi man har jo ikke noget forhold til en mand, jeg ikke engang vidste eksisterede. Her har jeg et eksempel på dokumentationen i Rigsarkivet, som den her ligger i gotisk håndskrift. Kan vi finde den? Der. Ja, I kan se, hvordan der er streget i det. Den er altså ikke nem, den her. Der er streget i det. Det er højre spalte, der gælder, og så er der udstregninger og indskud, som skal passes ind i teksten. Og indskuddene står her, og så er de fordelt rundt omkring i teksten ned efter. Ud igen. Og sådan ser dokumenterne ofte ud. Det var nærmest ulæseligt. Specielt når det var fra regeringen. De brugte ikke, at man kunne ikke tage kopier. Der var ingenting, der var skrevet på maskinen. Det fandtes ikke. Så det var sådan, det så ud. Og det her papir har formentlig været igennem adskillige hænder. Det har været igennem en fuldmægtig i et ministerium, og så har det været tilpasset af en departementschef, og efter ham har ministeren siddet med det. Så det er 3 lag ændringer og 3 håndskrifter fyldt med forkortelser, og altså indforståede forkortelser fra ministeriet, ikke? Og det var virkelig tungt at læse. Det tog lang tid. Og det lå simpelthen i kassevis. Jeg har været igennem utallige kasser, altså den her højde med bare papir hele vejen ned, og alt sammen i den stil, eller nogle gange mere læseligt. Men gotisk håndskrift, og så sommetider har jeg også oplevet, at sager, som jeg arbejdede med i Rigsarkivet, der var en klade til endelig stillingtagen i en sag, som viste sig, når jeg kiggede i Landsarkivet i Tórshavn, og se anderledes ud. Svaret var endt fra ministerens side med at være anderledes end det, som departementschefen indstillede til ham. Så det er faktisk ret interessant. Man kan ikke læse det ene arkiv alene, man er nødt til at have dem begge to med. Og jeg var også nødt til at have
Folketingets og Landstingets forhandlinger med ind over, fordi uden det som baggrund og sagerne, der blev behandlet, så kunne man heller ikke altid forstå, hvad det var, det handlede om. Og samtidig periodens aviser var meget vigtige for at også at danne et indtryk af, hvad det var, der var foregået i tiden. Historisk baggrund, den vil jeg gøre meget hurtigt. Kan I læse, hvad jeg skriver? Okay. Men vi har delt rige siden Kalmarunionen, siden 1397. Og Færøerne kom med, det kender I alle sammen formentlig, ikke? Kom med ind via Norge, og så i 1814 forlod Norge rigsfællesskabet, og så sagde de, jamen hvad så med vores gamle udlande? Og så sagde Danmark, at jamen, vi har jo også en stor statsgæld, hvordan klarer vi det? Så var Norge indstillet på, at hvis de kunne slippe for deres del af den fælles statsgæld, så ville de trække sig og efterlade de gamle udlande, som var Færøerne, Island og Grønland, sammen med Danmark. Og det var på den måde, vi så kom i familie med hinanden for alvor. Så sker der det, at lagtinget bliver nedlagt i 1816. Men det var ikke et lagting i den gamle forstand, hvor folk selv bestemte tingene i lagtinget. Det var mere et dømmende organ på det tidspunkt. Og der havde man oprettet i Danmark nogle forligskommissioner, som gjorde det arbejde med at dømme i sager, som lagtinget havde taget sig af. Og dermed havde det ikke den samme relevans, men det var jo selvfølgelig forfærdeligt, at det blev nedlagt, fordi det var noget, der betød meget med god grund for færingerne. Så kommer den her forfærdelige tid i 1800-tallet, hvor Danmark ligger fuldstændig underdrejet. Vi har haft englænderne, der har taget vores flåde, bombarderet København, og at det var en skrækkelig tid, og det ender så med det, man kalder en statsbankerot i 1813, som i virkeligheden var sådan, at vi var fuldstændig ude på kanten af afgrunden. Efter det bliver man klar over, at vi skal se at komme ind i den nye tid, og så begynder Danmark at arbejde med stænderforsamlingerne, der skal prøve at skabe et grundlag for, hvordan får vi en fri forfatning, og hvad skal vi gøre i det her land i det hele taget, for vi kan ikke fortsætte med enevælden. Det var den bevægelse, der var i gang. Man har også Færøerne oppe i stænderforsamlingen. Man taler om de færøske skoler, og der har man lukket latinskolen i 1807, og det synes jeg egentlig er det allerærgerligste af det hele, fordi der forsvandt den højere uddannelse for færingerne, og efter nogle år var der ikke ret mange tilbage, der havde en høj uddannelse. Og det kan godt ærge mig, fordi det gjorde, at der kom en større afstand mellem de danske embedsmænd og færingerne. Og det havde ikke været nødvendigt, hvis man havde holdt fast i latinskolen. Men også i Danmark nedlagde man latinskoler i den periode. Så vil man have en plan gennemført om undervisningspligt, og det bliver støttet meget kraftigt af den danske biskop Münster. Kirkerne sad i høj grad på skolerne dengang, og de kunne sørge for, at der blev undervist i religion og salmevers og læsning af katekismus i høj grad, ikke? Så det var noget, som havde kæmpe bevågenhed hos præster og biskopper, og det var altså også tilfældet her. Han stod så fast på, at sådan skulle det være. Han sad i en lille tremandsgruppe. Der var et udvalg, der skulle tage sig af Færøerne, og han fik trummet igennem, at sådan skulle det være. Der skulle gennemføres tvangsskoler, som det blev kaldt heroppe på Færøerne, med altså undervisning for alle. Og undervisningssproget var dengang dansk, fordi det færøske skriftbog eksisterede ikke på det tidspunkt. Men det var ikke bare lige at udfolde det, fordi der var ikke mere end 2 lærere på Færøerne, 2 uddannede lærere på Færøerne, og det var altså ikke mange. Og resten, der var nogle omgangslærere, som var dygtige folk, der kunne nogle ting, som rejste rundt fra landsby til landsby, var nogle dage her, nogle dage der. Og så var der hjælpelærere, dem var der mange af ude i de små bygder, som samlede børnene efter kirketid, og så sad de og arbejdede lidt, og så gik de hjem igen. Det var ikke ret meget, der skete. Det var mest læsning af katekismus, salmevers. Jeg har siddet med alle de gamle undervisningsplaner. De kom altså ikke langt omkring, og regning, det var en by i Rusland for mange. Så har vi endelig i Danmark den grundlovgivende forsamling af 1849, og samtidig med det, der har færingerne nu haft den her skolepligt i 4 år, og de er så trætte af den, så de samles og sender
erklæring om, at de vil ikke have det mere. Men i Danmark siger man, at vi skubber det, fordi nu skal vi lige have indført grundloven, og vi skal se og tage det op bagefter. Så er der 2 færinger i den her periode, to danskere, der i den her periode især tager Færøernes sag på sig. Og det er nogle af de dygtigste, vi har i Danmark på det tidspunkt. Det er Peter Georg Bang, som er begavet ud over det almindelige og kantjord som 20 år eller 18 år eller sådan noget, doktorjord, da han er først i 20'erne. Han har fuldstændig blændende begavelse og en arbejdshest uden lige. Og han er indrigsminister i nogle af de afgørende perioder, og det er ham, man kan takke for at levere det gode modspil til, at man kunne komme igennem med en masse ting her på Færøerne inden for modernisering. Så er der A.S. Ørsted, Anders Sandø Ørsted, der var en lige så stærk personlighed, også jurist, og de 2 sammen, synes jeg, er dem, der tegner sig for mange af de væsentlige ting, der sker op igennem 50'erne. De er begge 2 indrigsminister i perioder, de er begge 2 statsministre i perioder. Altså, de kommer så højt op, man kan. I har her den grundlovgivende forsamling, hvor amtmand Pløjen, som er ved at fratræde på det tidspunkt, og sammen med den tidligere sorenskriver Hunderup er indkaldt for at rådgive om Færøerne. Og det er dem, Dahlerup sidder og taler med i den grundlovgivende forsamling, og der er det, han senere skriver, at ved den skildring, som disse mænd gav mig af forholdene på Færøerne, og af den gavnlige virksomhed, som der her i så mange henseender ville være lejlighed til at udrette, blev jeg tilskyndet til allernådigst at ansøge om det da ledigværende embede som amtmand og kommandant på Færøe. Altså det gavnlige arbejde, det var det, der appellerede til ham. Han havde siger han selv, en meget stor arbejdsevne og arbejdslyst, og han ville gerne i gang med noget. Han var jurist, ligesom de andre amtmænd har været. Ikke? Og her, hvis I sidder og læser lidt med, kan I se, hvilken enorm magt en færøsk amtmand havde. Lokale repræsentants den øverste myndighed, tilsyn med embedsmændene, tilsyn med næringsvæsenet. Der var ikke meget erhvervsliv, men det var så det, der var alligevel. Altså lidt håndværker og det slags ting har der været. Ikke? Og så var der tilsyn med den kongelige færøske handel, varetog festeforhold, stod for øverst og sørgede for, at tiner blev inddrevet og disponeret over de vigtige kasser. Han stod for visse juridiske ting med overansvar for det. Kongsgodset, kommandant for militæret. I kan se, hvor meget det er hele vejen ned igennem. Og i Danmark var man så også som amtmand fra 1841 formand for Amtsrådet. Men det er jo ikke oprettet endnu på Færøerne på det tidspunkt. Men I kan se, det er jo noget, der kræver en anstændig person. Altså, jeg må sige, jeg kan sige meget godt om de amtmænd, jeg har læst om i første halvdel af 1800-tallet. De har været meget ordentlige mennesker, sådan som jeg har lært dem at kende. Nu er det selvfølgelig mest Dahlerup, jeg har beskæftiget mig med, men jeg har ofte faldet over dokumenter, som de andre har skrevet, og som vidner om et tilsvarende engagement og stor dygtighed. Og I kan forestille jer, at der har ikke været plads til noget, der hed korruption eller andet. Altså, man måtte være fuldstændig straight i det her job, fordi man var langt fra magtens centrum. Så man havde et kæmpe ansvar for, at det skulle fungere. Andre, der har været centrale i ledelsen på Færøerne, det er altså amtmand sorenskriver Landfoged, amtsrevisor Jens Davidsen, ser I her, handelsforvalter, som på det tidspunkt var Jakob Nolsø, og så var der sysselmændene, som ude på de enkelte sysler stod for politimyndigheden. Andre centrale færinger, her har I Jakob Nolsø, og ved siden af har I sysselmanden Møller fra Tórshavn, altså fra Strømø. Og alle de her mennesker, de har arbejdet meget tæt sammen. Så har I nogle andre billeder. Bonden Zacharias Nielsen fra Vågø og Hosetager. Kender I den titel? Hosetager, det var en meget betroet mand fra den kongelige færøske handel. Niels Skåle, han ser ud som om han har grønlandske aner. Jeg spurgte Sjøler Skåle, om det var rigtigt, men det vidste han ikke, men han siger, det er ham der er hans forfar. Her har I Heine Heinesen, som er bonde på Vågø,
Og sysselmand Effersø på Suderø, som skulle være fremragende dygtig, blev han hele tiden omtalt, og det kan jeg også godt se, at han har været. Han har virkelig godt styr på det. Han havde siddet hos sorenskriveren som skriver, og havde lært en masse ting, og så fik han jobbet som sysselmand på Suderø, som var meget betroet, fordi det lå så isoleret. Jeg vil sige, at billederne her er gennemgående taget nogle år senere, og de er fra cirka 1880'erne, 1890'erne. For der var ikke rigtig nogen, der tog billeder så tidligt. Bortset fra lige sysselmand Müller var interesseret i fotografering. Så han har måske taget nogle enkelte tidlige billeder i det her. Og hvordan var forholdet så for de her embedsmænd, der kom derop? Nu tager vi dem. Altså, de boede elendigt. De havde fugt, kulde, træk og hul i taget. Og de var syge non-stop, alle sammen. Og de var lidt sure over det, fordi en del af deres kontrakt var, at de skulle have fri bolig, men man forventede altså, at de selv skulle afholde alle udgifter, som altså beløb sig til en del af deres løn. Hvis de skulle have husene dækket med ordentligt tag og lappet huller alle vegne. Så det var ikke noget attraktivt job at komme herop økonomisk. De blev virkelig holdt på sultekur. Når man så sammenligner med, hvad der skete på de vestindiske øer, hvor folk blev forgyldt for ikke nødvendigvis noget stort arbejde, så må man sige, at på Færøerne og Island, nu kender jeg ikke til Grønland, men Færøerne og Island, der blev man holdt meget, meget stramt. Her har I Niels Winther, som I sikkert kender. Han er den første folketingsmand, der bliver valgt. Det er derfor, jeg har sat ham ind her. Man vedtager med det samme, at man skal arbejde for at få oprettet et amtsråd, og man skal have, for at kunne lave det her amtsråd, som så udvikler sig til Lagtinget, skal man have nogle færinger med som repræsentanter i rigsdagen. Nogle færinger, der kan være med til at arbejde det igennem. Og det starter så med arbejdet, at de tre, amtmand, sorenskriver, landfoged og provsten, sætter sig sammen hen over en vinter og udarbejder et udkast til en amtsrådsforfatning, som også skal have et lovgivende element på den måde, man skal kunne indstille lovgivningen til rigsdagen i Danmark. Og man indkalder så en forsamling af færinger til at behandle den, og det er dem, der står lidt længere nede. De samme fire er med igen, men også sysselmænd og bønder er med, og de tager i grove træk udkastet til sig. Men Niels Winther sidder i København og er utilfreds. Han kalder det et embedsaristokratisk udkast til kommunallov for Færøerne. Og det er de to første her, har Niels Winther og Hans Henrik Weie, som var bonde på Østerø. Det er de to første. Weie var der kun i en enkelt periode, så trak han sig tilbage, men Niels Winther gjorde det til en karriere og blev i Folketinget indtil 1857. Og så går det stærkt. Som sagt, de bliver valgt og skal være med til at udforme Lagtingsloven. Og så i mellemtiden, mens man går og venter på, at alle de her ting kommer på plads, der bliver der sat skub i udviklingen, fordi man laver alle de forbedringer, der er mulige. Det første, stort set amtmænd laver, det er at sætte gang i en vinterforbindelse, fordi Færøerne har ligget uden forbindelse med omverdenen fra omkring 1. november, eller måske nogle gange tidligt i oktober, og helt frem til cirka 1. april. Der var ingen forbindelse overhovedet. Der var ikke en eneste færing, der havde et skib. Og det betød jo, at der var ingen kontakt med omverdenen, der var ingen breve udefra. Der var mange, der havde slægtninge udenfor. Der var mange, der havde slægtninge i Danmark. Ingen kontakt overhovedet. Der var ingen breve, der kunne cirkulere mellem amtet og København i den periode. Der skete intet. Så der fik han indført, at der kunne komme en skibsforbindelse. Handelsskib Fortuna kunne få lov til 1 gang om vinteren i første omgang. Han bad om 2, han fik 1. Ned til Shetlandsøerne med nogle varer og med post og tilbage igen med det samme. Og lovede opbyggeligt, at de skulle nok sørge for at sejle, når det var måneklart, og der måtte ikke være dårligt vejr, og der var 1000 ting, der skulle tages højde for, inklusive at man skulle overholde karantæneregler og den slags. Men det var så stor en succes, så næste år søgte han om 3 og fik så 2, og det var det, man kørte videre med i en del år derefter. 2 vinterafgange mellem en gang i oktober og 1. april. Samtidig
forsøger han, om man kan få udviklet de færøske sten, som forfører basaltagtige sten til brosten, fordi man mangler altid brosten i København til vejene. Og han sender med, og han vil gerne have dem sendt med som ballast, for skibene havde jo ballast med under alle omstændigheder, når de sejlede mere tomme tilbage, end da de kom herop. Det var handelens skibe, der sejlede frem og tilbage. Og så synes han, det var smart at få udviklet et eller andet, men han kunne ikke få nogen til at tage til København og blive lært op som brolægger, så det faldt fra hinanden. Han prøvede også at sætte gang i kuludvindingen på Suderø, og der var ikke nogen, der bød, da udbuddet kom op. Så det var altså lidt svært at have med at gøre. Til gengæld fik han sat mere gang i klipfisketilvirkningen, og han fik hentet en klipfiskekyndig fra Island til Norderøerne, som man kunne lære på Norderøerne at lave klipfisk, så de fik en økonomisk aktivitet, der kunne hjælpe dem videre. Og gav tilladelse så vidt muligt til at få fiskeriskibe, og var med til at skabe nogle økonomiske rammer, og noget lån til den slags, og gav tilladelse til billig opsejling af ting, som håndværkerne havde brug for. Altså prøvede at hjælpe, hvor det var muligt. Han fik fat i nogle højtydende kvægracer, fordi de færøske køer ikke gav ret meget mælk, og i håb om, at det kunne blive bedre. Han fik fat i en landmåler, der skulle måle jorden op. Det var startet under pløjen, men landmåleren var vist død, mens han var her. Og så fik han fat i en ny landmåler, der skulle måle jorden op, så man kunne se, kan vi lave noget i stil med den udskiftning, der er foregået i Danmark? Kan man lægge jorden sammen? Kan vi splitte den op på mere hensigtsmæssige måder? Fordi det hele var blevet ofte til små bitte parceller. Ved arv var det blevet mindre og mindre, og så til gengæld var udmarken ofte, den lå bare hen, og den kunne man ofte dele op. Det ville folk gerne have, og hvordan gjorde man så det? Derfor skulle der komme landmåler op, så man kunne se, hvad er det, vi har med at gøre, ikke? Og han fik fat i en engelsk plov og en harve, som kunne trækkes af køer, fordi der var ikke så mange heste her. Det her, det er landbosamfundet, som det så ud. I har her, og det er fra 1880'erne, tror jeg, et billede fra Haraldsund, hvor pigerne kommer gående ud til udmarken, hvor køerne går. Og de spilder ikke tiden, fordi samtidig med, at de skal ud og malke, I kan se, at de har malkespanden på ryggen, så har de også strikketøjet med. Så der blev virkelig arbejdet, fordi strikning af hoser og trøjer var jo en meget, meget væsentlig indtægtskilde. Og der blev eksporteret enorme mængder af begge dele. Og nogle af dem har mave på ind under forklædet, så der er virkelig aktivitet i de piger der. Så er der køerne, og I kan se, det er jo ikke fordi, græsset står tykt her, vel? Og jeg har set et sted, hvor Dallerup omtalte sin embedsgård og sagde, at den kunne sultføde 5 køer. Og det vil sige, at de kunne lige overleve på det, ikke? Her har I Napoleon Nolsøe, som jeg blev meget glad for undervejs, fordi hver gang han kom, så skete der virkelig noget. Hver gang han var i en sag, så skete der noget. Og han var klog, han var slagkraftig, og han var en rigtig guttermand, ikke? Han var privat praktiserende læge i Tórshavn, og der var allerede det, der hed en amtslæge, som er sådan en kredslæge, der dækkede alt på Færøerne. Men han var så den private læge med base i Tórshavn, og så blev han overtalt til at tage stillingen, som Dallerup havde fået oprettet som læge nede på Suderø. De havde aldrig haft læge, og I kan forestille jer dengang, der var jo ikke nogen skibe, der forbandt regelmæssigt, så man skulle samle et hold, der kunne ro ind til Tórshavn for at komme til lægen, og fra Suderø og ind til Tórshavn, det var jo noget med at samle folk til en timandsfarer formentlig, for at være sikker på at komme frem, fordi det var voldsomt hav at komme hen over. Når det stormede, var det jo fuldstændig umulige forhold, ikke? Og det var farligt, så det var ikke noget, man bare lige gjorde. Og derfor var det jo en god idé at få en læge til Suderø, der havde mere end 1000 indbyggere. Og der indvilligede Nolsøe i at tage ned, og han skulle så have bygget et hus nede i Tværå, og det blev de lokale sure over, fordi alting var jo nøje afmålt. Man havde overlevet siden middelalderen ved at positionere sig og få mest muligt ud af de forhold, man nu engang havde. Og man skulle ikke
at begynde at rokke ved de ting. Og det vil sige, at der var nogen, der blev rigtig sure. Og for eksempel skulle han have sine planker liggende til huset. Og det var der nogen, der ikke ville finde sig i, og skulle ligge i et bådehus, hvor de kunne ligge i sikkerhed for regnen. Så de lagde dem bare ud midt i det hele, mens han var ude på sygebesøg. Og så ved I, hvordan det går med planker, de bøjer opad, ikke? Og når han skulle bryde sten til huset, kom der nogen faren og sagde, at det måtte han ikke. Når han skulle bruge værktøjer til huset, kom de faren og sagde, at det kunne han ikke få, for de skulle selv bruge dem. Og handelsfaktoren brugte det privat. Ligegyldigt hvad han rørte ved, så var det krop umuligt at komme igennem med noget. Og til sidst måtte han bede amtmanden om at give sysselmanden på Suderø besked om, at det hus skulle bygges. Han havde også problemer med køerne. De andre ville ikke lade dem græsse på fællesgræsningen. Og så var der en handelsfaktor, der ikke holdt sine gære ved lige. Og hvis køerne så gik igennem der, så kom handelsfaktoren og slog køerne ned. Og altså, det var virkelig ballade hele tiden. Og det er også noget med, at man ikke kan få plads i en båd til fiskeri og til grint. Altså alt simpelthen. Og lærerne, når de kom ud til en eller anden bygd, oplevede de mange gange de samme problemer. De havde svært ved at få en plads i lokalsamfundet, fordi alle holdt på deres rettigheder. Her har I lidt om forholdene. I ser her et hus. Altså nu ved jeg godt, det ser ikke særlig solidt ud eller noget som helst. Det er ikke noget... ikke et af de bedste huse, men jeg har set mange billeder af huse i den stil. Så det er ikke fordi, det er meget anderledes. Og det er byggestilen simpelthen, med sådan et skråtag, der går længere ned til sidst i den ene side, og støttet op med mure af sten, og lidt halm deroppe på toppen i gavlen. Det var sådan almuen boede. Og så til venstre ser I noget, som jeg så masser af gange her. Kan I se, der står noget krimskrams her, MPP, M lille p, stort p, med påholden pen, det vil sige med ført hånd. Og det er et udtryk for, at folk ikke kan skrive. Og når jeg sad og kiggede på det, så var det omkring, 20% eller sådan noget lignende, der er i stand til at skrive af dem alle sammen. Resten er ikke i stand til at skrive deres eget navn. Og mange er jo heller ikke i stand til at læse. Det er gået fuldstændig i stykker med at kunne læse. Og man har tidligere haft noget med hjemmeundervisning, hvor forældrene har undervist deres børn. Men i den periode, hvor man så havde skoler, der er det system faldet bort. Og det kan man ikke bare genindføre, sådan fra den ene dag til den anden. Fordi traditionen er blevet brudt, ikke? Så kommer Lagtingsloven, der bliver vedtaget i Rigsdagen. Og det er en enorm grundig behandling. Det varer mange dage, og der er en meget, meget grundig debat. Det var der i det hele taget. Altså, det må jeg nok sige. Man kunne have sagt, at mange ting havde mere oplagt ligget på Færøerne, men ekspertisen sad i København, og jeg må nok sige, at man vendte hver en sten. Det er ligegyldigt hvad, så synes jeg, man er med nede i alle detaljer, og man har taget alle råd fra Færøerne med ind i det. Så jeg synes, de har gjort det samvittighedsfuldt, og så godt som de nu kunne, sådan som omstændighederne var. Men Niels Winther er træt af at gå og vente på, at Lagtingsloven kommer, så han fremlægger sit eget forslag, som ministerne siger, at det har altså ikke gang på jord. Og hvis man skal behandle det, så vil der ikke blive ret meget tilbage af det. Så han siger, at det er bedre, at det bliver trukket tilbage, og så fremlægger vi et nyt forslag, og så kan Niels Winther i stedet for at være med til at levere input til det forslag, som ministeren fremlægger. Og det er et af de eksempler, hvor Winther er skæv, fordi han siger, at han har rådført sig for det forslag med nogle af tingens medlemmer, som har hjulpet ham med at stable det her forslag på benene. Og så siger de andre medlemmer, at de kan altså ikke se, at noget af det, de har sagt, er afspejlet, at deres rådgivning er afspejlet i Winthers forslag. Og sådan noget sker hele tiden, og det er altså en lidt underlig forløb omkring ham. Hvad skete der? Ja.
Hvis lige ham her. Nu får I Provst Jørgensen på billedet her, men det er kun fordi, han er fast medlem af Lagtinget. Lagtinget er tosidigt. Det har både politisk og et amtsligt ansvar. Og det skal styre de amtslige anliggender under statens tilsyn, og være et selvstændigt politisk supplement til det, der foregår i Rigsdagen i Danmark. Det kan fremsende ændringsforslag til love, som kommer fra Danmark, og de kan selvstændigt fremsætte lovforslag. Og med hensyn til Lagtingsloven kan Lagtinget også fremsætte ændringsforslag til den, fordi den er kun midlertidig. Man kalder det den midlertidige Lagtingslov, og den endelige Lagtingslov bliver så først vedtaget senere. Men at det første år, 1852, er det næsten kun Lagtingsloven, der bliver behandlet i Lagtingets samling i august. Og endelig så skal Lagtinget fungere som politisk og økonomisk rådgiver for Rigsdagen, og så er amtmanden født formand. Og det havde han egentlig regnet med, at ville blive lavet om af enten den forsamling, der mødtes. Nej, den forsamling i Tórshavn var faktisk indstillet på, at det skulle ikke være ham, men dengang havde regeringen sagt, at sådan skulle det være. Så havde han regnet med, at det blev ændret i Folketinget og Landstinget. Det skete ikke. Så havde han regnet med, at det blev ændret i 1852 i Lagtinget, og det skete heller ikke. Hvilket undrede ham meget, og han var ikke glad for at skulle være formand. Og det kommer senere, hvorfor det også viste sig at være en dårlig idé. Men inden da, der har vi en kæmpe ballade med Lille Dimon, hvor der er en ansøgning om at overtage Lille Dimon. Det er en fester i Kvalbø, der vil overtage Lille Dimon, enten i feste eller køb. Og så gransker man historikken, og man kan se, at der er ingen problemer i det. Og så kommer der en auktion, hvor festeren er den eneste, der byder, så han overtager Lille Dimon til det beløb, han har budt, men under forbehold af, at det bliver godkendt. Og så kommer sagen op i Folketinget, og der kommer Niels Winther ind som den, der skal forsvare de gamle festere, eller dem, der har lejet det, og kommer med en hel masse krav til erstatning til dem. Men det bliver så afvist som illusoriske. Altså det er priser på lunder, lundeæg og alt muligt, som er lomviæg og sådan noget, som er helt ublu. Og man siger, at det her, det holder slet ikke. Og så til sidst, så kommer det frem, at ansøgningen fra Fester Mortensen, der jo altså man kunne få lov, og som nu skal betale erstatning ifølge Winther, den ansøgning er skrevet af Niels Winther. Så han har altså sat den sag i gang for at få det videre til en ny fester, og samtidig spiller han dobbeltspil og vil have penge til de gamle fester. Og da Folketinget ser det, så siger de, så stopper festen, ikke? Og så godkender man salget. Altså, og det er jo lige sådan noget. Det er jo med virkelig, at han laver sådan noget, fordi han ville have stået så meget bedre ved ikke at lave det. Så kommer Færingetidene, som han gerne vil have tilladelse til at udgive, og han beder amtet om tilladelse, og det bliver anbefalet, at han får tilladelse til at oprette et trykkeri, det er det, han beder om. Men man tror ikke rigtig på, at der er så meget økonomi i det, så den kapitalindsprøjtning, han samtidig beder om, det lån, han beder om, det vil man ikke yde ham. Eller det siger amtmanden i første omgang, det kan vi ikke, fordi han tror ikke på, at de sagn og sagaer, som han vil trykke, at der vil være meget publikum til dem. Altså der var så få indbyggere, der var under 8.000 på det her tidspunkt på Færøerne. Der er grænser for mange bøger med sagn og sagaer, der kan udgives til dem. Og så siger han, den anden aktivitet vil være at udgive en avis, men der har han året før været ude og prøve at se, hvor mange der ville tegne sig som abonnenter på en avis, og det er meget få, der har tegnet sig. Så amtmanden tror simpelthen ikke på, at der er økonomisk grundlag for at yde et lån til ham. Man siger ja til, at han kan gøre det, men så må han selv bære risikoen. Og avisen kommer kun i 9 tilfælde, og I kender den sikkert godt, ikke? Den går ind i juli 52, og der er nogen, der har sagt, at det var fordi, han kom til at sige noget forfærdeligt om monopolhandel, og det endte med, at han fik en injuriesag på halsen. Men det var ikke det, der gjorde det, fordi den kom først lidt senere. Men jeg tror simpelthen, det er fordi, det var en økonomisk tilsætning. Det har været dyrt for ham
omfangsrigt at bruge kræfter på det. Og nu var han blevet valgt til Lagtinget, og det var det, han ligesom ville skabe sig et fundament for med avisen. Men han siger nogle stærke sager i avisen. Altså, det er ikke rart. I kan måske lige selv kigge lidt med. Men altså for eksempel er han ude efter Napoleon Nolsøe, som han omtaler med et napoleonsk herskerblik, som forhindrer folk i at turde gå hen til ham. Han kalder monopolhandlen den rådne maskine, en langsomt fortærende, men uundgåeligt dræbende gift for færingerne. Alle var enige om, at monopolhandlen havde overlevet sig selv. Det skulle bare gøres, det skulle afskaffes på en måde, som alle synes, de kunne leve med, ikke? Og så et eksempel på, hvad han kunne sige om den tidligere amtmand Tillich, som virkelig talte færingernes sag. Han har også indrigsminister i en periode, og jeg kan love for, når jeg har set, hvad han har sagt om Færøerne i Rigsdagen, så har han virkelig taget Færøernes sag på sig. Og så siger han her om ham i færingetiderne, at Tillich i den sidste tid har samlet laurbær i Slesvig. Det var der, hvor der var oprør i hertugdømmerne i 48, 49, 50. Hvor han på grund af sin strenghed og enrådighed havde et langt bedre greb på at udslykke svøben blandt oprørere, end beklædt med ministerværdighed, at vise den tilbørlige respekt for folkets udvalgte. Altså det var ikke sådan noget, man blev vældigt af. Så er der første lagtingsvalg, drama på Østerø, hvor Niels Winther kommer i infight med både provsten og sysselmanden Veje, som skælder ud over hans måde at tale på, og Winthers syredryppende stil. Han bliver selvfølgelig valgt, sammen med de 2 fødte medlemmer, amtmand og provst, og derudover er der 5 kongsbønder, 3 præster, 3 sysselmænd, dr. Nolsøe og Skula Matras fra Fuglø, en skipper og en aftægtsmand. Så kommer der en af mange klagesager, 1952 lagtingssamling, endte også i klager i hobetal. Vi kommer nok lige tilbage til det på et tidspunkt. Men i juli er der et ekstra valg, og det er Dahlerup selv, der udskriver det, uden at have fået besked om det, og det synes nogen åbenbart er lidt stærkt kost, at en amtmand bare af egen drift kan udskrive valg. Men det skulle han med 6 ugers varsel, og hvis han skulle nå at få en folketingskandidat ned til 1. oktober, og inden skibene stoppede, så var han nødt til at sætte det i gang, sagde han, når han talte baglæns. Det skulle senest holdes i december, men med Færøernes isolerede beliggenhed var han nødt til at sætte det i gang. Og så kommer der en ny klage. Det er ulovligt, bliver det sagt. Og der bliver så også nedsat et udvalg i Folketinget med nogle af de rigtig stærke medlemmer, som giver udskrivelsen af valget en klokkering godkendelse. Det viser sig også, at der faktisk i Danmark er blevet udskrevet valg næsten samtidig. Det er bare ikke en besked, der har noget at komme til Færøerne. Så man siger, at man var forpligtet til at foretage det fornøden, og så tilføjer man, at det vil have skyldes hans gode konduite, at Færøerne kunne være repræsenteret i Folketinget i oktober. Så hver gang der er et eller andet slagsmål, så bakker man op om amtmanden, og altså, det er jo ikke fordi, de sidder og favoriserer ham. Det er en fuldstændig nøgtern vurdering, de udsætter ham for. I har her fra den første lagtingssamling 2, der kom op og slås. Napoleon Nolsøe og provst Jørgensen. Ja. Så tager vi lige den her med, så kan vi tage en pause efter det. Napoleon Nolsøe havde lagt en ansøgning ind, om ikke man kunne få medicinallåne fra Danmark udvidet til Færøerne, for han sagde, at vi har problemer med, at der ingen regulering er på området. Enhver kvaksalve kan gå rundt og lave, hvad han vil, og det gav ham problemer. Og enhver kunne importere med rottegift og kalde det medicin og sælge det. Og det var jo ikke særlig godt. Og så sagde provst Jørgensen, at det kunne han ikke være med til. Og det ville han ikke være med til. Det skulle gennemarbejdes på en helt anden måde. Det måtte vente til en senere lejlighed. Og Nolsøe kunne ikke forstå en lyd. Altså, det var hans fagområde. Han ved som læge, hvad det her handler om, men det vil provsten ikke være med til. Og det ender med et kæmpe rabalder, hvor provsten springer ud af Folketinget
eller Lagtinget, som der står, han glemte at få sin hat med og stormede uden hat gennem byen til der, hvor han boede. Og det gav et kæmpe, altså det var en sensation, at han havde gjort sådan noget, ikke? Der var meget store reaktioner, og i kølvandet på ham forsvandt også alle de andre præster, der var i tinget, og der var mange af dem, plus Niels Winther og en aftægtsmand, Djurhus. Så hele flokken forsvandt, og det var frygteligt, altså meget ubehageligt, og så klagede de i mængder bagefter. Der var klager om alle mulige forhold, og det endte altså med endnu en gang en frikendelse af den måde, møderne var blevet klaret på. Og skal vi lige slutte med den her, så var slagsmål med præsterne, og i sidste ende var det ofte biskop Münster, fordi præsterne kunne altid henvise til biskop Münster, som altid holdt med sine præster. Altså, det var problemet dengang, at fra tiden omkring grundloven og videre frem, der gik præsternes magt, som havde været enorm, også i Danmark, sådan her, ned ad bakke, lige til i dag. Ikke? Og der var nogle præster, der kæmpede enormt imod, og en af dem, det var biskop Münster. Og hver eneste gang, der kom et eller andet, så støttede han fuldstændig betingelsesløst sine præster og provster, hvor jeg vil sige, de andre embedsmænd, de var udsat for en mere objektiv, nøgtern behandling. Altså, der var ingen fløjlshandsker der. Der blev virkelig, de blev set efter i sømmene, og hvis der var noget som helst at komme efter, så kom man efter det. Men der kommer så en ballade først omkring, der er en hel masse, jeg kunne have fortalt om det, men vi har simpelthen ikke tid til det. Men der kommer et problem, da provst Jørgensen udsender et smedeskrift om amtmanden på et tidspunkt. Og det er selvfølgelig ikke så godt. Det er på det tidspunkt, hvor det virkelig er kørt op i en spids mellem de to. De har det ikke specielt godt sammen. Og han skriver ud til sine sognefolk, at amtmanden har givet forkerte oplysninger til regeringen. Og det kan man jo som amtmand ikke bare lade passere. Så Dallov spørger Timmer, kan det her passe? Stiller han regeringen spørgsmålet. Og han får igen en klokkering godkendelse, og provst Jørgensen får, hvad jeg må sige, uden sammenligning er den største næse på noget tidspunkt i det årti, fordi han fuldstændig har, han har forsyndet sig mod al god etik i, hvordan man skal opføre sig som provst. Og så forlader han embedet og rejser til København og finder sig et andet job og er færdig. Så kommer der en ny, som er provst Djurhus, som er færing. Så tager vi en pause her. Hon säljer rösten att det är livet. Prisen är 300 kronor, vanliga kostar det 322 och till målet att betala vi kort i öst.
Er vi klar? Det er godt. Vi har lige et øjeblik om skolerne. Jeg tror, den er lidt høj, er den ikke? Er den højere end før? Er det for meget? Okay, godt. Det er de 2 eneste læreruddannede lærere, der er på det tidspunkt. Skolelærer Lützen og Johannes Petersen. Johannes Petersen er lærer ved Saltnes Skole. Han er også en politisk dygtig mand. Han går med ind i organisationen af skolen og sidder i skoledirektionen sammen med Dahlerup og provsten og er meget, meget kompetent og ordentlig i det hele. Og i perioder har de samarbejdet med en, der hedder Pastor Prytz, som starter op på Nordstrøm og som senere kommer til Østerø. Ja, det gør han. Og de 3 fungerer utrolig godt sammen. De er enige om tingene, og tingene sker, og det bliver ordnet, og man kommer i gang med byggeriet af realskolen. Der er ingen problemer. Så kommer Djurhus ind over. Djurhus, som så bliver provst i omkring årsskiftet 1854-55, og så går det hele i stå, fordi han vil ikke være med til noget som helst. Og altså, han kan decideret ikke lide amtmanden, og jeg tror, det er sådan, det hænger sammen. Altså, det hele går i stå. I får lige her et par klager. Nu går vi tilbage til 52 igen. Det er lagtingssamlingen. Provsten, der klager. Det er 2 præster, og Niels Winther og aftekstmand Djurhus, der klager over, at provsten har forladt lagtinget i 52, men det har de også selv gjort. Og så siger Dahlerup i et af sine svar i 1852, at min stilling er vist nok uheldigere end nogen anden ligestillet embedsmand i nogen som helst dansk provins. Han mener, andre steder ville der være et publikum, der kunne dømme, altså kvalificeret i sådan en sag, og også en presse, som dommen kunne komme igennem. Og det er hans problem hele tiden. Han er ked af at være formand for lagtinget, og jeg synes, det er en fuldstændig umulig position at være samtidig formand for lagtinget, altså tvunget formand for lagtinget, almindelig medlem samtidig på den måde, at han har fuld stemmeret, og endelig en slags regeringens kommissær, der sidder der for at styre tingene med baggrund i regeringsmagten i København. Han siger, at det er en håbløs konstruktion, og han prøver så i 58, det kommer jeg vist tilbage til, at få blødt op for det. Han siger, at vi må have det lavet om, men som I sikkert kender til, så er det først i 1923, at amtmanden ikke længere var tvunget formand, men han gjorde altså et forsøg i 1850'erne på at få en valgt formand. Han sagde, at det ville, sådan som han havde lært det at kende, ville det ikke give de store problemer. Formentlig ville han selv blive valgt, siger han, fordi det var ham, der havde styr på, hvad der foregik. Han var den eneste med forvaltningsmæssig ekspertise i forsamlingen, hvilket også generede blandt andet præsterne, som var vant til at være store mænd i deres lokalområder. Og pludselig kommer de her, hvor det, de siger, ikke altid holder, fordi amtmanden ved meget mere end dem om de sager, de behandler. Det er et problem. Og så siger han, jamen jeg kan jo hjælpe jer med at lave jeres udvalgsbetænkninger, så jeg ikke skal sidde og pille dem fra hinanden i lagtingssalen. Og så siger præsterne, at nej, det skal ikke hedde sig, at de går i skole hos amtmanden. Altså, der er virkelig problemer, altså konflikter, lagt op til konflikter imellem de 2 grene af embedsstanden. Med hensyn til klagerne i 1852, der siger indrigsminister Bang, at klagerne er så blottet for bevisende fakta, at han ikke kan udtale nogen misbilligelse, og i øvrigt har lagtinget jo tilfredsstillende behandlet de sager, der var fremme. Så igen ikke noget problem. Det er meget sjældent, der er en negativ omtale af noget som helst. Der er en enkelt sag om en dåbsanordning, hvor Dahlerup kommer til kort over for præsterne tilbage i 51-52. En afgørelse, der bliver truffet af kirkeministeren, som jeg husker det, i Danmark, og biskoppen. Og her, som jeg sagde, den nye provst er Andreas Djurhus, der tiltræder, da provst Jørgensen rejser hjem i 1854, så går der nogle måneder. Dahlerup var faktisk indstillet, at man tog en pastor Krog på Suderø, som var en meget, meget dygtig mand, og
højt respekteret og vellidt i sit sogn, og så samtidig havde han god forstand på, eller den eneste, der havde forstand fra et tidligere embede i Danmark, på hvordan man fik sådan nogle ting til at glide. Han havde siddet i en tid, hvor der var amtsråd, og vidste noget om, hvordan al den slags skulle glide igennem. Men Djurhuus som ny provst, det er jo så ham, der bliver valgt. Han ved også godt, at Dahlerup har foreslået den anden, og det gør det jo ikke nemmere. Djurhuus bliver så født medlem af det, der hedder Lagtingets stående udvalg. Lagtinget er kun samlet i 4 uger, og hvis det skal være længere, så kan man søge, eller aftale, at nu forlænger man sessionen til 4 uger, eller til 5 uger eller 6 uger, eller hvad man har brug for. Men normalt klarer man det på omkring de 4 uger. Og så er der i tiden frem til næste lagtingssamling en del sager, som amtmanden selv kan tage stilling til, eller det er der specielt i begyndelsen, senere er der ikke ret meget tilbage til ham. Og så resten ligger i det, der hedder Lagtingets stående udvalg, som i det ene år her består af Dahlerup og provst Djurhuus og hvad er han for en? Han er en bonde, der ikke kan læse. Og D.P. Christiansen hedder han. Han kommer fra Østerø. Og han kan ikke læse og skrive. Og det er der mange, der ikke kan undervejs i lagtinget, så det er altså ikke altid helt nemt at få tingene igennem. Og folk siger jo også selv til Dahlerup, jamen vi aner jo intet om de sager, der bliver forhandlet, men det kræver nogle år lige at komme ind i det og vende sig til det. Og man kan se, hvordan de får bedre og bedre greb om det undervejs. Så der sker virkelig fremskridt. Men på det tidspunkt, hvor de 3 sammen sidder i lagtingets stående udvalg, går alting i stå. Der er for eksempel en sag om broer og landingssteder. Det vil Djurhuus ikke tage stilling til. Og når han har sagt noget, så siger D.P. Christiansen det samme hele tiden, og dermed sker der ikke noget i sagen. Og det er jo ikke så godt, fordi der er mange mennesker, der er afhængige af en ordentlig bro og et ordentligt landingssted, fordi livet er farligt, og nogle af øerne er så farlige, har så farlige landingssteder, så folk ikke fatter, at man overhovedet kan komme i land. Og hvis så ydermere går noget galt med det, så har man jo virkelig behov for at få det repareret. Men det sker ikke, fordi det bliver bremset. Ikke? Så er der blandt andet en træbro her i Tórshavn, en af de 3 broer over åen, som er i så dårlig forfatning, der er ved at falde fra hinanden. Og så lægger Dahlerup frem, at vi skal have gjort noget ved den her bro. Det er jo inden for det ansvarsområde, som det stående udvalg har. Og Djurhuus siger nej. Han vil ikke have det ordnet. Og kort efter, der er en dreng, der falder igennem broen og er ved at blive slået ihjel. Og så gør Dahlerup kort proces og siger, nu ligegyldigt hvad, nu bliver den sat i stand. Og så får han indhentet håndværkere og giver besked om, at det skal simpelthen ordnes nu. Og så må han tage slagsmålet senere. Der er også noget som byggeriet af lagtinget, som har en hel masse detaljer. Der er jo ingen arkitekter, der er ikke nogen ingeniører på Færøerne. Der er 2,5 akademikere, og det er Djurhuus, som vi ser der. Det er Dr. Nolsø, og så er det Niels Winther, der er halv jurist. Altså eksamjur, det er en halv jurauddannelse. Ikke? Det er de eneste akademikere, der er. Der er ikke nogen ingeniører, der er ingen landmåler, der er ingenting af den art, fordi det har været gået i stå i så mange år, og at der har aldrig rigtig været så meget af den slags, men i øjeblikket er der stort set intet. Så er der lavet en tegning til lagtinget, og så kommer håndværkere, der siger, jamen der mangler en angivelse af, hvor vi skal sætte trappen op til overetagen. Overetagen skal bruges blandt andet af sorenskriveren til retssager. Det er ret vigtigt, at det kan komme i brug. Ikke? Og så lægger Dahlerup det frem for det stående udvalg. Hvad skal vi gøre ved det her? Vi skal have sat en trappe op til overetagen. Og Djurhuus nægter at tage stilling. Han var overhovedet ikke tale om det, og det samme siger D.P. Christiansen. Selv når Djurhuus skifter mening undervejs, så følger D.P. Christiansen. Og der er et halvt år, hvor arbejdet er fuldstændig fastfrosset. Der er mennesker, der bor i et hus, der er fuldstændig ødelagt. En søn, der spørger, kan jeg ikke få lov til at få et lån, så jeg kan sætte min mors hus i stand? Fordi hun kan ikke leve med det her. Det regner ned i huset, og planker der er rådne. Kan vi ikke bare ordne det sådan, at hun kan få repareret det, og jeg skal nok tage det som et lån og betale tilbage på den og den måde, og så videre, som man plejede at gøre. Og igen bliver der sagt nej. Og den har jeg svært ved at forstå, at en præst kan sige nej til sådan noget. Altså, ja, det er specielt. Og så er der et kæmpe slagsmål om skolerne hele tiden. Jeg var lige inde på lidt af det, ikke? Hvordan det fungerede meget godt, så snart det var pastor Prytz, men når Djurhuus gik ind i det, så blev der slagsmål. Så er der i 1856, endelig får man ophævet handelsmonopolet, og det har været noget, danskerne har ønsket lige siden, ja,
altså kongen skrev i 1790, at jeg vil af med den her monopolhandel, der kun koster mig et tab. Og så inden der var gået 5 år, havde samtlige husfædre på Færøerne skrevet under, fordi de var bange for at miste forsyningssikkerheden. Og så sagde kongen, jamen så påtager jeg mig at beholde det i en periode, men før eller siden, så skal det jo afskaffes. Ikke? Og så begyndte man omkring 1841-42 i Danmark at sige, nu skal vi altså have det afskaffet. Og problemet er, hvad gør man for at sikre forsyningssikkerheden, indtil der kommer nogle strukturer op at stå på Færøerne? Fordi man fik alt med skibene fra København. Ikke? Der var jo ikke handelsvirksomhed som sådan på Færøerne. Det lå i handelen det hele. Folk havde ikke forstand på forretning heller. Mange kunne ikke regne, som jeg har været inde på. Altså, hvordan stiller man op? Hvordan får man en overgang fra den gamle tid til den nye tid, hvor folk selv skal stå for import af de nødvendige varer? Den er virkelig svær, ikke? Og skrækken er også, fordi Danmark har jo oplevet englænderne som aggressive og hæmningsløse med at sætte sig på alt, hvad der var økonomi i. Hvis der skulle vise sig at være økonomi, så kunne de sætte sig på den færøske handel på no time, og så ville der komme nogle andre ind over, som kun så på den kommercielle interesse, i stedet for den interesse, som handelen havde haft hele tiden at sørge for, at færingerne var forsynet med de der fornødenhedsvarer, som det hed, som er noget med 1000 forskellige varekategorier, som de hele tiden skulle kunne levere, som ikke altid var der i høj grad, men det var det, der var tanken med det. Ikke? Men man bliver så enige hen over 50'erne, og der laver Niels Winther et godt stykke arbejde med at få nedlagt handel. Igen lægger han kortslutter processen, fordi ministeren ikke er helt sikker på, hvor han skal lægge snittet i lovgivningen, og den har kørt frem og tilbage også mellem Færøerne og Danmark og Dahlerup og ministrene i årevis. Og så går Niels Winther ind i det, kommer med sit eget forslag, som ikke kan bruges, men han trækker det tilbage og bidrager så positivt til det resultat, der kommer ud af det. Han er utilfreds med nogle ting, men gennemgående kommer det til at forløbe i fordragelighed. Og på det tidspunkt er provst Jørgensen også i Landstinget. Det er vinteren 53-54. Og han sidder også og samarbejder med ministrene om at få det på plads, fordi han kender forholdene så godt. Så alt i alt kommer det til at glide, og overgangen til den moderne tid går altså også ret godt. Og det er jo en kæmpe forskel, fordi pludselig er der mulighed for en hel masse, der ikke har været der før, og I kan se, at klipfiskene fylder det hele. Ikke? Kvinderne kan pludselig få noget godt arbejde. Det har jo så været støttet og fremmet mest muligt af Dahlerups initiativ indtil da. Men nu er der virkelig gang i det. Og man skal så også samtidig lave overgangen, det er det andet store problem faktisk, fra naturalieøkonomi til pengeøkonomi. Folk har ikke været vant til at have penge. De har betalt deres tiender i uld og i smør og sådan nogle ting, og i tal. Og nu pludselig skal det foregå på en anden måde. Og det kræver virkelig noget. Det er en kæmpe overgang, og det er ikke bare lige. Der kommer en masse små virksomheder, som har købt handelens varer op. Og altså mange af dem sælger mest brændevin. Det er meget populært. Og mange af dem lukker igen, når de har solgt varerne ud. Men efterhånden kommer der nogle flere rundt omkring. Nogle flere afdelinger, der er centrale forretninger, eller de har deres egne små købmandsforretninger ude i bygderne. Men langt den største del af handelens bygninger, og en meget stor del af handelen, går til de 2 store købmænd, der hedder Restorff og Skibsted, som har købt en masse af pakhusene og handelens varer, og fortsætter som private aktører på handelsmonopolets område. Men alt i alt, en succes, det kommer til at gå glat. Så skal vi lige have et kig ind i, hvordan livet er på det tidspunkt. Det er en tjenestekarl, der hedder Jon Heinesen, som har været i Saxon i mange år, og der har han haft en kone og 9 børn. Og konen har været svagelig i de sidste år, og hun ender med at dø fra 3 små børn, og efterlader blandt andet en jordmorregning, og han har så børnene i pleje, og til alt det her, altså de yngste børn i pleje, ikke? Og alt det her, det har jo kostet, og så kommer han til at lægge de færøske kasser til byrde, og når man gør det, så kommer man i en dårlig position. Han skylder 100 rigsdaler, det er mange penge, fordi en tjenestekarl tjener, har jeg set andre steder, 16 rigsdaler om året i en blanding af kontanter og tøj. Så det er udsigtløst. Han er en gældsfælde, ikke?
Og så finder han, efter hans kone er død, nogle sådan år senere, da han kommer til Sandø, han bor i Skopun, og der finder han en pige fra Sands, som han bliver meget forelsket i. Og de får et barn sammen. Og det er så voldsomt, så præsten, pastor Sørensen nede på Sandø, han fortæller amtmanden, at det er så romantisk, så det er en psykologisk mærkværdighed. Det var lidt specielt, ikke? Og så ansøger det her par, om de kan få lov at blive gift. Og pastor Sørensen siger, nej, det kan de jo ikke. Og han spørger også, han har også indkaldt det lokale råd, og de siger selvfølgelig også nej. Og så siger han i sin udtalelse, såvel han, altså Jon Heinesen, som Johanne Marensdatter, er alt for uduelige til at forestå noget husvæsen. Det er stærk kost, ikke? Det er en præst, der siger sådan. Så sender den her stakkels mand en ansøgning til Lagtinget. Og Lagtinget stemmer ned med, er det 13-3 eller 10-3 eller sådan noget. Der er 3, der siger okay, resten siger nej. Han kan ikke blive gift. Og så skriver Jon Heinesen hen på efteråret til amtmanden direkte og spørger, kan du ikke godt hjælpe mig? Og det er det mest rørende brev. Det er virkelig, altså, det kommer fra den her lille mands hjerte. Det er smukt, og han er så lykkelig sammen med sin kæreste, og han er så ulykkelig over, at de ikke kan være sammen. Han må ikke engang besøge hende, så kommer hendes husvært og smider ham ud, truer ham og alt muligt. Han kan ikke engang få lov at tage sit barn i sine arme. Han er fortvivlet. Og så siger han på et tidspunkt i brevet, hvis ikke vi får lov til at komme i den hellige ægtestand, så tror jeg både min kæreste og jeg kommer til at trænge til doktor. Sådan ser han på det. Og det er jo meget sødt, det er det virkelig. Og så skriver Dahlerup til Indenrigsministeriet, som sådan noget sorterer under. Jeg anbefaler, at den her mand får lov at gifte sig. Jeg synes, det er meningsløst. De vil formentlig forblive sammen, og der er ingen grund til, at de skal leve adskilt. De har ingen mulighed for at fostre deres barn, hvis de lever adskilt. Så giv dem dog lov. Han har alle argumenterne på plads. Men Indenrigsministeriet tør ikke gå mod Lagtinget. Og man gjorde jo generelt det, når Lagtinget havde besluttet et eller andet, så sagde man det samme i regeringen i Danmark, i regeringskontorerne. Så det kommer ikke længere. Der er ikke noget at gøre. De vil ikke være med til, at Jon Heinesen bliver gift. Og så forsøger han en gang med noget, der hedder en forligelseskommission. Om det kan lade sig gøre, det kan det heller ikke. Fordi det tager sig ikke af sådan nogle sager. Og så til sidst, så tager Dahlerup fat i en tyneforordning og får den afskaffet. Har I hørt om tynelovene, der forhindrede, at folk kunne komme omkring, og de blev siddende, hvor de var. Og den var ikke rar for mange. Altså den her almue, der var på landet, altså lavtlønnede tjenestefolk, det har virkelig været et problem for dem. Og I kan se her, hvordan pastor Korsberg på Nordøerne har set på tyneanordningen, som betød, at folk ikke bare måtte flytte, de skulle yde 4 års tjeneste minimum, inden de kunne få lov til at komme videre og eventuelt blive gift og alt muligt andet. Ikke? Men samtidig vil jeg sige, at det havde også en fornuftig side på den måde, at man på den måde flyttede arbejdskraften derhen, hvor der var brug for den. Så det var sådan en form for arbejdsmarkedsdeling. Der er altså mærkelig lyd, er der ikke det? Ja. Det runger. Er det bedre nu? Godt. Pastor Korsberg, jeg faldt over den her perle af et citat fra 1839 selvfølgelig. Han skriver om den her tyveforordningen, som er så forhadt. Vi har en overmåde fortræffelig og nyttig forordning, som siger, at ingen må giftes på Færø, uden at han ejer en halv mark jord. Det er en grundlov, som aldrig nogen fattig kommune kan ønske udslettet en tøddel af. Og så skriver jeg med mine egne ord, men tæt på hans. Fordi kærligheden til jorden vil anspore folk til af al kraft at hjælpe sig selv, og dermed undgå at lægge det offentlige til byrde, før et hvert andet middel er slået fejl. Den synes jeg var stærk, så den skulle I lige have. Og det er igen en skrappræst, ikke? Og altså, præsterne havde jo præstegård, og de havde brug for at få passet deres jord, og det var praktisk at have nogen der, som de kunne få til en billig pris og holde fast i. Men altså, så sad jeg til sidst med folketællingen for Sandø, Sands eller Skopun, jeg kan ikke huske det, i 1860, og der kan jeg se, at de to, Johanne Marensdatter og Jon Heinesen, bor sammen.
de bor på samme adresse. Til gengæld er barnet der ikke. Om barnet så er kommet i pleje i mellemtiden, eller om barnet er dødt, det ved jeg ikke. Men på den måde fik historien en god udgang. De fik lov at til sidst at være sammen, men det har virkelig kostet nogle slagsmål, og helt unødige slagsmål. Så er der de andre initiativer, der bliver taget i perioden. Der er harerne, dem kender I, som er det eneste, Dahlerup ofte bliver krediteret for, at han fik harerne til Færøerne. Han fik træ- og bærbusker op, og han var meget optaget af havedyrkning, og de gamle træer i Tórshavn har han formentlig enhændigt stået og plantet. Han gik enormt meget op i det, og han sagde, at han brugte mest mulig tid på at dyrke sin have, og han havde opdaget, at de samme træer og buske og planter som i Danmark med lidt flid kunne bringes til at overleve. Og så efter nogle år havde han set, at nu havde hans træer overlevet på 4. år. Der var ikke træer rigtigt på det tidspunkt. Og så begyndte andre jo at kigge efter, hvad er det, der står derinde, og så ville de også gerne have det. Så fik han mængder af træer og buske, bærbuske, stikkelsbær, solbær, rips op, som han fik bredt ud. Så på det punkt var han med til at sætte noget godt i gang. Han fik ordnet hospitalet og hospitalsvæsenet og fattigvæsenet, og fik ordnet det, jeg talte om før, med jordsammenlægning og opstykning. Han fik lagt en ny grindelov frem, fordi der var mange, der var utilfredse med den eksisterende lov, som han i øvrigt selv synes var i orden, men der var nogen, der var utilfredse med noget af det, og så blev den ændret. Og han fik så også i 98, det vil jeg sige, en af de svære ting ved handelens ophævelse, det var, at så forsvandt skibsforbindelsen til Danmark. Fordi handelen havde jo taget passagerer med, når den transporterede varer. Og så var der ikke noget tilbage. Og så sagde han det her, I må huske, skrev han i god tid, at der skal etableres en fast forbindelse. Færøerne kan ikke være uden fast forbindelse, fuldstændig ligesom Bornholm og Langeland har en fast skibsforbindelse, så skal Færøerne også, som det 22. amt, eller hvad det er, have sin egen forbindelse, som er fuldstændig til os, altså regelmæssig. Så det må I bare få på plads, og den kommer bare ikke. Og det er ret forfærdeligt, fordi der går en lang periode, hvor der ikke er mulighed for passagerer til at sejle frem og tilbage. Der er nogle private aktører, der begynder at sejle, men de tænker kun på at have deres varer med. De har ikke kahytter til passagerer, så man kan ikke komme frem og tilbage. Og det er virkelig et problem, og så lykkedes det Dahlerup at komme ned, fordi han blev medlem af Landstinget, valgt på Færøerne på det tidspunkt. Men så et år kan han ikke komme tilbage, fordi der er ikke nogen skibe. Og altså, han slår i bordet hele tiden. Det bliver først for alvor løst i 1858, hvor der kommer en fast dampskibsforbindelse, hvor turen fra København til Tórshavn tager 11 dage, og så går den videre til Island, kommer tilbage hertil, og så til Danmark 11 dage igen, efter et fast skema. Og det er jo en helt ny tid, der starter der. Så er der efter handels frigivelse kæmpe store problemer med fisketyveri af fremmede fiskere, der går dybt ind i fjordene og snupper fiskerne. De går op på fuglebjergene og skyder fugle. Selv på det fredede lille Dimon, hvor det er fredet fuglefjeld, der går de i land og skyder fugle. Og de går op i markerne og skræmmer dyrene, og der bliver fundet døde får der, hvor de har været. De går ind i kirken i Hattersvik med hunde, og der larmer og forstyrrer menigheden, så gudstjenesten bliver afbrudt. Altså, der er så meget ballade med, og de drukne, altså fulde, de går i land og drikker sig fulde. Og folk vil jo ikke have det der, vel? Så prøver han at sige, at vi skal have en fiskerikontrol heroppe. Han bemyndiger i første omgang nogle karantæneopsynsmænd til at gå ud og standse det der vanvid. Men der skal mere til. Og han insisterer på, at der skal sendes et fiskeriinspektionsskib op for at beskytte Færøerne i sommerhalvåret, ligesom man har det oppe ved Island. Det lykkedes en enkelt gang at få et skib fra Island til at komme ned et par dage og så op igen. Men heldigvis er der jo militæret på Færøerne, som så går ud og reagerer. Men de kan jo ikke nå ud alle steder, det er jo så spredt det hele. Ikke? Men der kommer faktisk ikke nogen løsning på det. Han lægger også op til, at jægerkorpset, jægerdetachementet, som det hedder på Skansen, skal konverteres til politi, fordi man har ingen politifolk. Det bliver så gennemført i 1865, hvor det er tydeligt, at det var der behov for, men slagsmålet blev taget allerede i 58, hvor han virkelig kæmpede for, at det skulle ske, inklusive med en fiskeriinspektion. Og fiskeriinspektionen kom først for alvor i 1899 og 1900,
Så det er altså nogle år senere. Og så forsøgte han også at fik bevilget flere lægestillinger. En lægestilling til Nordøerne. Foruden den, han havde fået på Suderø. Så der er mange fremskridt. Og her, 58-60, det er så den tid, hvor det går fra at være et lagting af et amtsråd til at være en lovgivende forsamling. Oprindeligt har man lagt fokus i Danmark på, at det var et amtsråd. Pludselig i slutningen af 50'erne, der ser man mere på, at det også har en lovgivende funktion. Det kommer sig af, at der igen i 58 er en stribe lagtingsmænd, der er udvandret. Det sker med jævn mellemrum i protest mod, hvad der foregår. Og de sætter de sædvanlige klager. Der er klager hver eneste år over et eller andet. Ikke? Og så vil de også... altså, når de så forlader lagtinget, så er det diskussionen, om de skal betale en mulkt, en bøde for at være stukket af. Det er der nogle lagtingsmænd, der siger, at de synes, det er så groft, at de der mennesker bare forlader tinget, og så siger de, at vi skal have et bødesystem for det. Og så siger Dahlerup, at han synes ikke, at det er en god idé, men når nu det er sagt, og når nu der er klaget, og sådan noget, så lad os bringe det til regeringen, så må de finde ud af, hvad de synes. Og regeringen siger også, at de synes ikke, der skal være bøder, fordi det kan man ikke gøre mod en lovgivende forsamling. Der hoppede lagtinget så lige over for amtsrådet til at være lovgivende forsamling primært. Ikke? Så det er en anerkendelse af det arbejde, der bliver udført, at der virkelig er sket mange udmærkede ting i den periode. At det er blevet opkvalificeret igennem årene. Samtidig så, der har ikke rigtig været så meget inde på. Der er nogle anonyme visskriverier hele tiden. Der er en dansk avis, der hedder Fædrelandet, men der er også andre, der bringer simpelthen svinske artikler om især amtmanden, hvor forfærdelig han er, men også handelsforvalteren og sorenskriveren får også en på Sinkadusen. Altså Gud og hver mand, som er af de danske embedsmænd, også handelsforvalteren nævnte jeg, de får så mange skæld ud i aviserne, og det er altid anonyme breve. Der står brev fra Færøerne, og så kommer der en gang gylde, altså vrede udfald. Ikke? Og det er altid Niels Winther, jeg kan også kende hans stil, og han bruger det samme udtryk mange gange. Det er helt tydeligt, det er ham. Men han er så trådt tilbage fra politik, fordi han har fået den her kæmpe bøde i 1857, og efter det, så kan han ikke se, at han har nogen fremtid. Tror jeg, og han flytter til Danmark og bliver... Han er så for Færøerne fungeret som advokat for en masse mennesker, som ikke vidste noget som helst om jura. Og så kommer han til Danmark og må starte forfra som advokatfuldmægtig, for han kan heller ikke så meget selv. Men det er jo fint nok. Altså han bliver ansat som advokatfuldmægtig i Hjørring og bliver senere så også avisredaktør. Så er han ude af billedet, men så kommer der stadigvæk et kæmpe anonymt brev, og det her det er på et helt andet plan end de der lidt primitive aggressioner, der kommer i de oprindelige anonyme breve. Det her det er på et højere plan, og det er satire, så det virkelig vil noget. Og så, Dahlerup ved godt, hvem det er, siger han, men han kan ikke bevise det, og han siger, fordi personen også underskriver sig med 3 stjerner, det er den hellige treenighed, det er provsten, der sætter sig og skriver smedeskrifter om ham. Og det synes han altså er stærk kost. Ikke? Men sådan er det. Sådan er vilkårene. Han har i øvrigt i 58 forsøgt at komme hjem, fordi han er så træt af det. Altså det er så træls med de kævlerier, som man kalder der er hele tiden. Ikke? Og evindelig sygdom, og de andre danske embedsmænd, de bor alle sammen i huse, hvor de bliver syge, og de bliver udsultet økonomisk. De forventes for eksempel selv at betale for alle deres gæster, og efter handels frigivelse kommer der en hel masse med anbefalingsskrivelser fra danske konsuler, generalkonsuler, ministerier til Tórshavn, som skal beværtes flot. Og det også med varer, som man ikke bare kan få i Tórshavn. Så inden han tager tilbage efter landstingssamlingen tidligt hvert forår, så køber han ind i mængder af vin og alt muligt dyrt, som man selv skal betale for at kunne levere et nogenlunde passende gæstebud, som han siger, til de her gæster, som han får på halsen. Ikke? Inklusive et prinsebesøg, det som jeg også har beskrevet. Det koster uhyrlige summer, og det er næsten ikke til at få en krone ud af regeringen bagefter. Så han synes også, at han bliver udsultet, og det ærger ham alt, at det er så dårlige forhold, og specielt over for Vestindien, som bliver fuldstændig overdænget med midler for de stillinger, der er der, så er man meget, meget påholdende på Island og Færøerne.
På det her tidspunkt er det, at Dahlerup tager sagen op igen med, at han ikke skal være formand for Lagtinget længere. Og regeringen ved godt, det er sådan, det hænger sammen. De siger ud fra det sted i brevet, hvor han skriver, at han foreslår, at man laver en anden ordning, hvor man kan vælge formanden selv i Lagtinget, og han ikke længere automatisk skal være det. Så siger de, det er det, der er ulykken. De ved godt, det er der problemet ligger. Han sidder der som dansk formand for Færingernes Lagting. Det har virkelig været en uærespost. Så har I her det endelige sammenstød. Den udvandrede gruppe fra 58 får så at vide, at de ikke skal have bøder, så hurra, hurra. Nu må vi lancere et nyt stormløb på amtmanden, og det lykkedes så i 1860. Der er en helt flok, der udvandrer. Han får at vide på forhånd, Dahlerup, at nogle af de loyale medlemmer af tropperne i Lagtinget, at man vil prøve at samle flertal, så man kan få ham få tømt Lagtinget for så mange mennesker, at det ikke længere er beslutningsdygtigt. Så han ved godt, hvad der skal ske. Han sidder bare og afventer, men han skriver så alting ned for at være på den sikre side. Han noterer alt, hvad der foregår. Når han kommer hjem, så ud fra de noter, han har, sætter han sig og skriver et referat. Og der kommer en hel masse småforsøg på urostiftelse undervejs. Skolelærer Lysten forsøger sig, en der hedder Enoch Bærensen forsøger sig, og Provst Djurhus' bror er ret aktiv, og der er flere, der er ret hidsige. Jeg kan fortælle jer en af sagerne, for eksempel, det er et forsøg på at få hævet lønnen til lægerne. Og problemet er, at man har ikke kunne få besat de ledige lægestillinger på Suderø, fordi nu er Nolsø blevet landkirurg, altså kredslæge for hele Færøerne med base i Tórshavn, og man har ikke kunne få besat stillingen på Nordøerne, fordi de danske læger, der ikke kan leve på færøsk og selv gå på fiskeri og selv have dyr i fjeldet og den slags, de kan ikke leve for den løn, og så får man ingen ansøgninger. Og så siger han, vi er simpelthen nødt til at hæve de her lønninger. Og det vil Lagtinget så ikke være med. Det er Lützen, der kører den sag. Der skal ikke gives mere til de læger. Altså, de får rigeligt. Og nogle gange undrer mig altså, man undrer sig over beslutningerne, fordi der sidder jo folk på Suderø og på Nordøerne, der har brug for lægehjælp også. De kan jo ikke bare få Nolsø hentet ud til de der fjerne steder i tid og utid. Det koster jo simpelthen det hvide øjnene med al den transport. De skal selv betale for det. Nå, men så ender det med et brag, og der har været sådan et forsøg på, at nu skulle det ske, ikke? Og så endelig lykkes det, og så får man mere end halvdelen til at udvandre. Og der er et billede fra Lagtinget, hvor I kan se, det er forladt. Og alle papirerne ligger der, måske noget i den stil, det har set ud. Og så kommer efterspillet. Dahlerup kommer hjem, og der kommer en hel masse skriverier. Der kommer en klage. Ministeriet spørger, hvorfor har I egentlig udvandret? Hvorfor skete det? Så sender de en klage. Og den har overlevet heroppe som det, der hedder Matras dagbog. Og i virkeligheden er Matras dagbog ikke hans dagbog, hvor han har kreeret det, der står. Han har skrevet den klage af, som man sendte til ministeriet i København i november 1860. Og så har han lige suppleret op med nogle bemærkninger udenom med at kalde dem, der blev siddende tilbage for mamelukker, og altså kujoner eller et eller andet stil, ikke? Og vi andre, vi helte, som talte færingernes sag, vores stolte sag, ikke? Så han er meget højt op at svinge. Og Dahlerup sender så sit referat for Lagtingssamlingen og hele den der sædvanlige lange beskrivelse af, hvad der er foregået ind til ministeriet, og fortæller, hvad det er, der er foregået. Også at Lagtinget ikke er beslutningsdygtig. Han tager det egentlig ganske roligt, og så sætter han sig øvrigt ombord i skibet og sejler til Danmark. Og for at tage ned til Landstingsamlingen hen på efteråret, som man plejer. Og han arbejder helt normalt. Jeg har set sager, der er behandlet fra hans hånd igennem hele september måned. Og i første omgang, så beder ministeriet, om han vil lave en lang redegørelse for, hvad der er foregået. Og det gør han så. En kæmpe redegørelse. Den er faktisk noget af det mest interessante. Fordi det er ligesom om, der går kabalen op. Og den har jeg gengivet ret omfattende, ligesom jeg har gengivet klagen ret omfattende. Og der pludselig kommer ligesom forklaringerne på, hvad det er, der er gået galt. Fordi nu taler han frit. Han er færdig deroppe. Og han skal videre til noget andet. Nu vil han bare sige, hvordan forholdene var. Og det, altså det er ikke kritisk, det er ikke nedladende, men det er meget, hold da op, altså det har ikke været sjovt det der. Og altså jeg tror også, der skulle et eller andet til, der skulle offres en eller anden, før man kunne komme videre. Og det er så det, der er sket her, ikke?
Men regeringen siger i første omgang, altså det her, det er jo gak, hvad der foregår der, og de indstiller til ministeren, at han skal påtale det over for den og den og den, altså provsten og Lützen blandt andet. Og det var spørgsmål om Lützen overhovedet kunne være skolelærer, når han opfører sig sådan, og altså det er virkelig op at køre, ikke? Og så går der nogle måneder, og så har man diskuteret det videre, og Dallerup er også hjemme, og han er formentlig også med i diskussionerne. Og så er man enige om, at man gør ikke mere, fordi man har den ene parts udlægning, man har den anden parts udlægning, og de to taler sådan forbi hinanden, så man kan ikke finde ud af, man kan ikke bevise, at det er det ene eller det andet, der er sket. Og derfor siger man, at hensyn til forhold, der kan afficere selve lagtinget, er det bedst at lade være. Simpelthen lad være med at røre mere ved den der varme kartoffel. Lad sagen ligge. Og så skriver de henover på sidste ark, henlægges. Så der kommer aldrig nogen afgørelse af sagen på den måde. Men jeg er ikke i tvivl om, at regeringen har fuldt ud forstået, hvad det var, der foregik. Og Dallerup tager hjem og bliver herredsfoged i Odense, og så går tiden. Der går mange år. Og så lige pludselig så er der en dansk historielærer på Metropolitanskolen, der er 1958, det er 100 år næsten efter begivenhederne, sætter sig og skriver en bog om Færøerne. Og der tager han fat i avisskriverierne, de der anonyme avisskriverier, han tager fat i klagen fra lagtingsmændene, han tager fat i nogle af Brost Jørgensens klager, og så plukker han lidt fra Dallerups lange svar om den sidste lagtingssamling, men twister det en lille smule, og så fyrer han alt det der af, som med den højrøde idiot i amtmandsuniform. Altså det er det billede, man får i Steinings bog. Altså det er ikke særlig positivt. Og efter det, man tror jo, at den her mand, der har siddet i København, han har gjort sit arbejde ordentligt, men det har han simpelthen ikke. Og så er det, at alle andre begynder at tage ting fra Steinings bog og genfortælle det. Det er ret utroligt, at man kan gøre det på den måde. Og derfor er det også endt i de færøske historiebøger, i den udlægning, som I ser i dag, ikke? Så hvor mange er skeptiske, der er nogle enkelte, der har nogle andre takter også, men jeg har også været ude og tale med et hav af mennesker. Jeg gik op rundt og sagde heroppe, hvem er jeres historiefortællere? Jeg har lidt efter de færøske historiefortællere i Danmark, fordi man kan ikke kun bero på, hvad der står i bøger og arkiver. Man skal også ud og tale med, hvad er historien? Hvad ligger der af historier ude i befolkningen? Og dem har jeg jo fået ind, og der er det holdt derop, hvor det er skrab kost, ikke? Ja, men det har vi også lært i skolen, siger de. Ja, der kan man se. Så det der vandrede det også ind. Og så her, nu skal I se, Danmark bærer også sin del af skævhederne. Fordi vi, i dag vil jeg sige, ikke? Altså, vi har alt for lidt kendskab til Færøerne. Og det irriterer mig grænseløst, at vi ikke er bedre til at få fat i Færøerne. Og interessere os. Altså, jeg vil sige, at der er ikke noget folkeslag i verden, som det er nemmere at være sammen med som dansker, end netop færingerne. Vi har manglet viden om rigsfællesskabet i det hele taget, men der er virkelig også interesse på vej. Altså folk, som jeg taler med om Færøerne, siger, at vi skal derop. Vi skal simpelthen derop. Vi skal op og se, hvordan her er, og lære folk at kende. Og så er der forslag nu om at gøre rigsfællesskabet til pensum i skolerne, men der kan gøres meget mere. Og jeg kan sige, at en af de ting, der skete, nu har jeg sat en færing ind, fordi han var en af deltagerne til, nogle af jer kender måske Rolf Guttesen, som selv arbejder med historiske ting på Færøerne, ikke? Og fra Danmark. Vi havde der var en aften med Færøerne i Folketinget. Og det her, det er et billede, der er taget i fællessalen på Christiansborg, hvor i gamle dage både Folketinget og Landstinget mødtes og diskuterede sager for begge ting på én gang. Og det er så Rolf, der står og fortæller et fantastisk indlæg på talerstolen i Folketinget, som folk talte meget om bagefter. Meget, meget stærkt. Jeg tror, hvis man bliver ved med den slags initiativer og holder gryden i kog, så vil der ske en hel masse. Jeg håber det virkelig, fordi det fortjener vores rigsfællesskab i den grad. Så vil jeg til sidst tage fat i en meget smuk begivenhed, og en, som var med, sidder her et sted, hvor du sidder der. Ja. Og vi var nogle stykker, der var rundt sammen med dig, og lige pludselig, da vi kom forbi fundet en kirke, så gik du hen og hilste på en mand, som viste sig at være organist. Og han gik hen og hentede en nøgle, det var sådan en gammeldags smedejernsnøgle, lige kender på sådan en overstørrelse, ikke? Og låste kirkedøren op og gik ind.
Og jeg vidste jo godt, hvad man skulle lede efter, så jeg gik hen og hentede salmebøgerne, og så fandt jeg en salme, jeg ved findes på 2 sprog, og det er også den, jeg starter min bog med og slutter min bog med. Den signede dag med fryd vi ser på dansk. Den signer der dag med Sigurd Fro. Jeg kan ikke tale færøsk, jeg kan kun læse en hel del, men den findes jo parallelt på de 2 sprog. Og organisten smilede og kiggede op og spillede for os alle sammen. Og så gav vi os til at synge, altså du på færøsk og vi andre på dansk. Og det var en fantastisk oplevelse. Altså som jeg siger, det går op i en højere enhed. 2 nationer, men samme sjæl, fordi vi er baseret omkring det samme kulturelle grundlag. Og det var en utrolig smuk oplevelse. Og jeg tror, at der var adskillige af os, der stod med tårer i øjnene bagefter. Fordi det hele var løftet op i en højere enhed simpelthen. Det var meget, meget smukt. Og det vil altså lade være min sidste bemærkning om det her. Fordi jeg synes, der er håb forude for, at vi i respekt kan få langt større glæde af hinanden. Det er i hvert fald noget, jeg meget gerne selv vil arbejde for. Tak for tålmodigheden. Ja, vi siger tak til Charlotte for en interessant forelæsning. Og så er vi kommet til 3. halvleg, hvor I har mulighed for at stille spørgsmål til Charlotte. Vi foretrækker spørgsmålene på dansk, men hvis der er nogen, der ønsker at stille på færøsk, så finder vi også ud af det. Jeg har en mikrofon, så hvis folk rækker hånden op, så kommer jeg med mikrofonen. Er der ingen, der er noget at spørge om? Ja, hej. Merlan har en spørgning. Ja. Ja, mange tak, Charlotte. Det var spændende at følge din gennemgang af Dahlerups oplevelser som amtmand, amtmand. Det er altid interessant, at der er nogen, der tager nogle af de historiske fakta, vi tror, vi ved alt om, og gennemgår tingene en gang til og vender den lidt på hovedet. Det synes jeg er meget oplevende og fint. Mit spørgsmål, det går nok mere på den private side af Dahlerups liv, fordi du starter jo bogen egentlig med en af tingene, at han var jo ikke alene her. Nej, det står der i historiebøgerne. Han kom alene, og så rejste han tilbage til København, og så kom han tilbage med sin kone. Ja. Det var da også en fin historie. En del af historien. Hvordan gik det med, trivedes hun her og sådan noget? Ja, det gjorde hun. Jeg tror, hun synes, det var svært. Men hun har fundet sig et godt liv heroppe, og hun havde mand og børn, og de havde et meget lykkeligt familieliv. Der står jo i historiebøgerne, at der med Dahlerup flyttede en stus et eller andet mere ungkarl ind i amtmandsboligen. Men han var jo altså gift inden for det første år af sin ansættelse, ikke? Og fik 2 børn heroppe, og jeg tror, hans kone havde rigeligt at se til med familien. Jeg har set nogle ting, hun har skrevet, men hun er gået meget op i at sørge for et godt hus. Og jeg har set hendes opskriftssamling, hvor hun har gjort sig umage for at lave noget godt i familien. Og det er sådan en gammeldags mad, ikke? Og så ved jeg, at det har været en meget lykkelig familie. De har haft det utroligt godt indbyrdes. Og det havde de også senere, da de kom til Odense. De var meget kærlige indbyrdes. Så hun har jo nok klaret sig meget godt. På trods af, at det har været vanskeligt. Og i øvrigt har både amtmanden og hun været enige om, at de ville kalde deres første barn Olova, fordi hun er født lige efter Olaj. Og det var ligesom en tribut til Færøerne. Altså det var kærlighed og respekt for øerne, at de valgte det navn, ikke? Som var højst usædvanligt i Danmark. Ja, hvad siger du? Som skrev, den første biografi slags biografi om Dahlerup. Han hed Svenning, hvad hed han?
Svejning? Steining. Steining, ja. Jamen, han skrev et tobindsværk, der hedder Færøerne. Ja. Og nu har jeg koncentreret mig om det 10 år, jeg havde ja, med men at jeg gøre. tænker mere ikke? på, ved man noget om, hvilke bevæggrunde han havde for at give et helt andet billede af Dahlerup, end det du har fundet frem til? Og hvorfor blev det billede så i den grad, skal vi sige, populært, eller man tog det til sig? Det har måske selvfølgelig været en del, kan jo have været en del af, hvad skal vi sige, en kritisk stillingtagen til danskhed og danske embedsmænd og alt det der. Det er forståeligt nok, men hvorfor lige præcis, at denne forfatter, som jeg går ud fra, var dansk, at han drejer det i den retning, som du antyder? Jeg har prøvet at finde ud af, hvorfor. Jeg har prøvet at søge oplysninger om Steining, men jeg har ikke kunne få noget at vide. Jeg har spurgt så mange steder, og ingen aner noget om ham. Men jeg ved, at han har været heroppe, og jeg har læst mig til, at han har fået nogle stipendier til at opholde sig på Færøerne. Og det er skrevet i 1958, og det er også det, der var en stærk, et parti, der blev dannet med henblik på løsrivelse, ikke? I de år. Og han har formentlig talt med nogle folk og været blevet fænget lidt af det, ikke? Sådan kan det være, men jeg... Hvad sagde du? Ja. Steining var på Færøerne i 1948, og han skrev først bogen Færøerne fra amt til hjemmestyre. Præcis. Han var meget åbensindet mand, tror jeg. Ja. Så har han måske studeret det, som du snakker om. Senere hen, det har det vist været. Men jeg tror ikke, der var noget galt med Steining, rent historisk eller politisk. Han var en ganske oplyst, midtsøgende mand. Ja, men han er gået galt i byen med en masse ting, kan jeg se. Ja. Ja, er der... Tak for et meget spændende oplæg. Jeg tænkte på, at jeg synes også som Erland, det er meget godt, at der er nogen, der rusker op i tingene en gang imellem. Men jeg tænker på, lige så interessant som det er at fortælle den lille historie om Dahlerup, fordi jeg er sikker på, at han er misforstået på mange måder. Ja. Altså hvis vi kigger på amtmænd i Færøerne, så viser det sig meget ofte, at dem, der har et dårligt eftermæle, det er dem, der har siddet i krisetider eller i omvæltningstider. Udviklingstider, ja. Reformtider. Ja, eller reformtider, ja. Og Løbner er et eksempel, og Dahlerup et eksempel. Ja, og Tillich, og Løbner i meget høj grad. Ja, ja, og også under 2. verdenskrig. Ja. Men det der med at lave det der spring med, jeg tænker mig, at det er den anden vinkel, som du har. At gå fra middelalderen til moderne tid. Fordi du tror ikke, måske du har, at det er lidt overdrevet, måske. Fordi at mange af de tiltag, som du nævner, Dahlerup gør, det er sådan nogle tiltag, som jeg kan se, at foregår i andre tider, også tidligere tider. Det er det, jeg tænker på. Hvad tænker du på? Ikke for at nedgøre Dahlerups rolle, fordi det virker som om, han har været meget sådan orienteret mod fremtiden, men måske en overdrivelse af, nogle gange fremmer overdrivelse forståelse, men det der med at sige, at Færøerne går fra middelalder til moderne tid på 10 år. Jamen det har med at gøre også, at der ikke er nogen strukturer rigtigt for, alle de moderne strukturer mangler. I Danmark havde man trods alt noget mere, ikke? Men Færøerne var ligesom blevet hægtet af udviklingen på alle måder. Og der manglede, alt manglede. Og det er jo ting, der et langt stykke af vejen ikke har ændret sig i alle de her år. Frem til grundlovens vedtagelse. Man ventede også på grundlovens vedtagelse, før man satte gang i udviklingen. Og jeg er da sikker på, at Pløjen gerne ville have gjort noget mere, og de andre ville gerne have gjort noget mere, men der var grænser for, hvad de kunne gøre med et enevældigt bagland. Det var det, der også var problemet, ikke? Der går, ligesom ketchupflaske, hvor det virkelig har sparet sig op, og så 49 og grundloven, og så bang, så kommer det, ikke? Så kan det gå løs for alvor.
Og jeg tror ikke, at det er jo ikke for at nedgøre de andre. Jeg har det bedste indtryk af de foregående, inklusive Løbner, som forekommer mig at være altså med det, jeg har læst mig til om ham, og diskuteret mig til med nogen, der ved noget om det. Der er han en meget ordentlig mand, ikke? Og om de mellemliggende amtmænd, altså de 2 Tillicher og Pløjen, har jeg intet at udsætte på. Altså de gjorde det så godt, de overhovedet kunne, inklusive at de fik indført det der lidt dårlige skolesystem, som ikke fungerede. Man troede i Danmark, at det var den salige måde at gøre det på. Noget med indbyrdes undervisning, hvor man marcherede rundt fra klasse til klasse og læste op i kor, og de dygtigste elever var med og sådan noget. Det prøvede man så at indføre på Færøerne, fordi så kunne man undervise mange børn under et, og det var også en måde at spare lidt penge på i undervisningen, ligesom i Danmark, og det fungerede jo bare overhovedet ikke. Men de forsøgte at indføre det bedste mening, ikke? Så de har gjort, hvad de kunne, inden for de forholdsvis snævre rammer, der var, som mest var at holde det ved lige og sørge for, at de praktiske ting hele tiden blev løst. Men der har ikke været plads til så mange nye tanker, fordi man manglede en reformation i Danmark. Og den kom så med i 49, ikke? Med grundloven. Eller kommentarer, både dem, som var enige, måske især dem, som var uenige, så vi kan få en ordentlig diskussion om den her varme kartoffel. Dam? Tak til Charlotte, både for foredraget og særligt den spændende bog, hun har fremlagt her. Jeg læste den ud i et, og der var mange nye ting, som jeg var fuldstændig overrasket over. Men jeg synes, det er påfaldende, eller måske et kuriosum, at der er en biolog, der inviterer forfatteren til Færøerne. Haren følger faktisk kun en enkelt side i det store værk, mens 540 eller 45 er spækket med historie. Det undrer mig utrolig meget. Og jeg stiller mig selv det spørgsmål, er det symptomatisk for færøsk historieopfattelse? At det måske er der nogen i salen, der kunne svare på det. Ja. Jeg er klar over, at der er nogen i salen, der sidder og kunne svare på det. Tak. Ja, det vil være meget velkomment. Men jeg vil sige, at vi mødtes over harerne, men så havde jeg en masse mere liggende, som du også fik, om harer og træer og alt muligt mærkeligt. Rotter og mus endte der også i. Så det var ikke kun den ene side for bogen, det var meget mere end det efterhånden, vi havde meget at skrive om. Og der er også mange andre, der har skrevet til mig på samme måde og bedt om yderligere oplysninger, som jeg selvfølgelig bare har sendt. Og jeg er kun glad for at kunne bidrage til at brede billedet ud af, hvordan tingene var. Men hvad siger I? Jeg kan se, at du sidder der i hvert fald historiker. Erling, er det noget, du vil kommentere? Hvad siger du? Du ved ikke hvorfor. Nej. Men jeg har faktisk haft et udmærket Ja. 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 Men jeg har da også haft et glimrende samarbejde med Erling, med dine kollegaer, altså undervejs. Så ja, og diskuteret det meget. Også diskuteret det med ham og sagt, at myterne holdt altså ikke sådan, som de var formuleret. Så vi har været inde på det undervejs. Jeg har jo talt med dine kollegaer i flere omgange. Og jeg kan også synes, at jeg kom op til dig med første gang, og der sagde jeg noget. Der havde jeg jo lige læst alle de der skrækhistorier om, hvor forfærdelige danskerne var. Så jeg sagde, at det var der nogle forfærdelige nogen. Og der var du mere skeptisk og sagde, at du skal ikke tro på alt, hvad der står. Så du havde gennemskuddet et eller andet. Og det var jeg da glad for, at du gav en pejling på det. Ja. At efter jeg havde snakket med Charlotte, om hun havde bosat til at holde en forelæsning, som jeg synes var meget spændende, og jeg forhørte mig så på universitetet og snakkede med historie, Hans Andreas og på Sørvedolden historiske afdeling, om han havde noget, eller om de havde planer om at arrangere den her forelæsning. Og det havde han ikke, som så, og spurgte om han havde noget imod, at jeg så tog initiativ til at få den her forelæsning. Og det har han så selvfølgelig heller ikke. Og det er så grunden til, at vi har haft Charlotte her i aften. Ja.
og tak for forelæsningen. Jeg har købt din bog og læst den af interesse. Jeg vil sige, at jeg er ikke helt færdig, men så meget kender jeg til færøsk historie. Jeg ved cirka, hvor den ender, bogen. Jeg synes, det er utroligt sjovt at læse bøger, hvor folk går ind og læser gamle færøske dokumenter og sætter sig ind i dem og skriver fra den færøske dagligdag. Og det er jeg meget glad for, at du har gjort, og jeg læser det stor interesse. Jeg er ikke selv historiemand, jeg er bare historieinteresseret. Og det nu sagde Dan, han kastede lidt ud efter de færøske historikere. Hvorfor får vi ikke det fra færøsk side? Jeg nu skal ikke overtolke det, du sagde, men det vil jeg sige, at man kunne måske efterlyse her på Færøerne, at der bliver gjort mere ud af det, og alle dem, der læser historie på Færøerne, de også gjorde det. Omkring selv bogen, så skal jeg ikke gøre mig klog på den, så jeg har ikke gennemgået dit materiale, så jeg kan ikke kritisere det. Men man har et mundheld, det er sikkert dansk, som siger, at der skal to til at danse tango. Og det slår mig, at det er virkelig hård kost at læse, hvor de støder sammen i Lagtinget. Og alt det, som jeg kender til færinger, og uanset om det er Djurhus, hvor jeg stammer fra, eller om det er Johannes Petersen, som Dan stammer fra, så har man altid været sådan ret ydmyg over for embedsmænd på Færøerne, og i hvert fald frem til 1850 og sådan noget. Så jeg sidder hele tiden med den fornemmelse, at altså de er ikke bare blevet reddet, fordi at de er urimelige over for amtmanden. Der må være, han må have haft et eller andet, som har gjort det meget, meget sure. Nu skriver Niels Winther, at han sidder og fløjter efter dem, der ikke har samme mening som han i Lagtinget. Og det kan jeg hilse at sige, nu har jeg haft særgræslærer, og det lærte vi også i skolen. Det ved jeg godt. Det er det, alle har hørt. Men da man så læser din bog, så har man sådan lidt indtryk af, at han er ophøjet, fantastisk embedsmand, som er alfaderlig over for alle sammen, og som er fejlfri. Nej, det har, det jo synes sådan jeg læser jeg det, ikke? Ja. Altså, hver gang udfaldet af alle diskussioner er altid, at færingerne har lavet et eller andet, så gjorde de det, og så var det galt. Men da Lundahl drag fra Færøerne, var det 1852 eller sådan noget, der kommer der først en lang forelæsning om alle de efterstæber, han har haft, og hvor dårlig han har været, og så ender det ud med, at da han skal forlade Færøerne, der vil amtmanden ikke engang hjælpe ham med skyts ud til båden. Men der skriver du ikke, hvem der har fejlen af de to, om det er Dalrup, der er dårlig over for Lundahl, eller om det er Lundahl, som ikke har fortjent at få hjælp fra amtmanden at komme ud til skibet. Jamen, det kan jeg jo ikke sige heller. Jeg ved det ikke. Nej, men du har sagt hver gang, da de andre var, at der var et andet, der lægger du nogle motiver ofte ind i, at færingen har lavet det eller sådan. Nå, det falder ud dårligt for dem. Det er kun, hvis jeg ved noget om det. Okay. Jeg begynder jo ikke at digte. Men jeg ved, at de havde et anspændt forhold, fordi Lundahl havde det skidt i jobbet. Efterhånden han var slidt op, og hans helbred svigtede, ikke? Fremgår det. Og han ville gerne hjem. Ja, okay. Du har så ikke kommentar på, hvorfor amtmanden ikke hjælper ham ombord? Det kan jeg jo ikke sige dig. Han kan have haft et eller andet at lave den dag. Han kan have været væk den dag. Altså, han var jo meget ude og se til alle mulige ting. Han var til vorting og høstting og sådan noget. Rejste rundt på øerne hele tiden. Så det kan da sagtens være, at han bare har været væk den dag. Okay. Men det der med han fløjtede i Lagtinget, det har jeg også læst. Men altså, senere kan jeg jo se, at han har haft en klokke, han ringede med, uden at det altid havde nogen effekt, men hvis det kom for højt op, så sad han med en klokke og prøvede at få ro og orden i Lagtinget på den måde. Jeg ser ham ikke som typen, der sidder og er hånlig. Jeg ser ham som, at han måske har gjort sådan her, et eller andet, for at få den dæmpet. Men jeg kan jo ikke sige det. Jeg har ikke været til stede. Jeg kan ikke læse noget om det, og den slags ting kommenterer han simpelthen ikke. Altså, jeg tror, han mener, sådan som jeg har lært ham at kende i det her, altså, det beskæftiger han sig ikke med at svare på. Altså, det er for langt ude. Og, ja. Men jeg ved godt, det står der. Ja. Jeg ved godt, det står i historiebøgerne også. Men jeg har altså ikke fundet belæg for det. Hverken for, at det er sandt, eller det er falsk. Men jeg vil jeg sige, jeg synes nok, jeg har taget med, hvor der var et eller andet, man kunne laste ham. Det er bare ikke så tit, der er noget. Og jeg vil ikke sige, at det er noget med, at han er
han er så god, og færingerne kan ikke finde ud af noget som helst. Det er jo en frygtelig situation, færingerne er kommet i, at man pludselig skal til at fungere på højt niveau i Lagtinget, hvor man ikke har haft nogen forudsætninger for det. Og det er dybt komplicerede problemstillinger, og det er juridisk meget af det. Det er svært. Jeg synes, der er meget af det, der er svært. Jeg kunne have givet jer nogle eksempler på noget, hvor jeg er vant til at læse sådan noget. Jeg tænkte, hold da op, hvad er meningen her? Hvad mener man? Der er noget med blandt andet Grindeloven, hvor de kommer og spørger ham, hvordan skal det her fortolkes? Og da jeg læste, sagde jeg, jeg fatter det ikke. Jeg fatter ikke, hvordan det skal fortolkes. Det er for kompliceret, det her. Og jeg kan da godt forstå, at menige folk overhovedet ikke har fattet en lyd af det. Altså, det var svært. Det er svært stof. Folk har jo et helt andet uddannelsesniveau i dag, når man sidder i en lovgivende forsamling. Og så har man embedsmænd, der kan hjælpe, og man har opbakning alle mulige steder. Deroppe var der jo ikke andre end lige præcis ham, dernede i Lagtinget, når der var debatter. Det var kun ham, de kunne gå til. Og det var jo også ulykkeligt. Hvis der så havde været et kontormandskab med kompetente folk, så havde det været noget andet, fordi så kunne de søge råd hos dem. Men det kunne de heller ikke. Det var for spinkelt, kan man sige. Ikke? Der skulle være nogle flere dygtige folk, der kunne gå ind og hjælpe med at løfte sig opgaven i de første år. Ja, Sommer sagde noget interessant der med hensyn til embedsmænd, danske embedsmænd og besværlige tider. Altså gablerne, de fik jo skylden for den lille istid, og det gik meget svært. En dårlig tid. Så kom Løbner, og han ramlede ind i Napoleonskrigene og den der blokade, som englænderne lavede omkring Europa. Og så fik vi, Gud hjælpe mig, Dahlerup, hvor færinger for første gang fik en medbestemmelse i landets bestyrelse, om jeg så må sige. Og det har sikkert skabt konflikter. Alle ville de her være hø over hø og alt det der. Så kom vi til Første Verdenskrig, og der havde vi en fyr, som hed Svenning Rytter. Ja, han var også upopulær. Han var meget upopulær, i hvert fald blandt nogle færøske politikere. Så kommer vi frem til 2. verdenskrig, hvor vi har Karl Åge Hilbert, der i hvert fald fik den ene halvdel af færingerne på nakken. Og den anden halvdel var vildt begejstret. De klappede af ham og udråbte leve for ham. Han reddede Færøerne i rigsfællesskabet og alt det der. Og så fik vi Elkær Hansen under lægestriden. Det gik ikke godt. Nej. Og så fik vi Mogens Wahl, som var den fuldstændige modsætning til dem alle sammen. Den store mand med den åbne pengepunkt og alt det der. Han kvad, og han dansede på samme måde, som Pløjen havde gjort. Hvorfor tror du, mit spørgsmål, hvorfor tror du, at Dahlerup var så særlig uheldig, sammenlignet med de populære Tillichbrødre, eller Pløjen, og den grav fred, der sænkede sig over Færøerne efter monopolets ophævelse, hvor der var en enorm fremgang materielt, med en efterfølgende. Det er selvfølgelig velfærden, der føder en nationalistisk bevægelse. Og der var fred og ro, og vi havde ikke engang politiske partier, og slet ikke fagforeninger, under den ufattelige fremgang, hvor befolkningen fordobledes med en meget stor forhøjelse i levestandarden. Hvorfor tror du, at Dahlerup var så uheldig, som han var? Var det Lagtingets ambitioner, der gjorde sig gældende, eller var der noget helt andet, der var galt med Dahlerup selv? Lidt af hvert. Jamen, jeg tror, man skal se det, også tage med ind, hvad der har været begivenhederne i årene forud. Der var mange, der var sure over den måde, som stænderforsamlingen havde omtalt Færøerne, og vi havde fået de der danske tvangsskoler, som var så forhatte. Så havde I lige haft besøg af Panum, der havde skrevet de mest forfærdelige ting om færingerne. Han var ikke heldig i sit ordvalg. Altså, det er pinligt, hvad han har skrevet. Ikke? Altså, der havde været den ene efter den anden, der havde dummet sig heroppe, og det var danskere, der havde været oppe og lavet noget dumt. Ikke? Og så pludselig kommer der en ny amtmand op, og Pløjen har været vældigt, fordi han gik i et med færingerne og var med til at danse og skrev Grindevisen og det hele. Ikke? Men så kommer der en ny, som er den, der skal rulle alle forandringerne ud. Og samtidig er der grøde overalt. Det er jo også revolutionens år, det her. Og det her Karl Marx sidder og skriver. Det er der, hele grøden er i Europa. Ikke?
Der er nogle voldsomme politiske bevægelser, som jeg kommer meget lidt ind på i bogen, men det er jeg da helt sikker på, at det spiller ind. Så sidder der en del færøstuderende i København. Niels Winther er så en af dem, og der er Hammersheim, han er en af dem. Der er sådan en kreds af færinger, der enes om at gribe ind og skrive nogle artikler til Avisen Fædrelandet blandt andet. Ikke? Og de tager pejling af Jón Sigurðsson på Island, som er ligesom den, der har skabt den islandske selvstændige identitet i de år, og Island rykker sig også gevaldigt. Ikke? Og jeg tror også, at Niels Winthers forsøg med færingetidene, det er en kopi af Jón Sigurðssons avis på Island, hvor han virkelig fik rykket folkestemningen. Han var jo en dygtig mand, Sigurðsson, meget, meget respekteret videnskabsmand og kompetent på alle måder. Ikke? Men der har været så meget grøde i de år, og så kommer der pludselig en ny en, der tror, han skal sidde og forandre det færøske samfund. Det har nok også med det at gøre. Og jeg tror heller ikke, han er den der folkelige type, som måske Pløyen har været. Han er sådan den korrekte embedsmand, ikke ubehagelig, og når jeg læser det, han har skrevet, så er han et utroligt venligt menneske. Også i sin omtale af færinger, altså fuld af respekt, og han holder af at være her. Han er meget glad for at være her i lang tid, ikke? Og føler en stor pligt til at gøre det så godt for færingerne som overhovedet muligt. Og så kommer det altså skævt ud. Og det har jo med at gøre også, blandt andet præsterne, som er enormt magtfulde, og som kan sige, hvad de vil ude i deres sogne, som lige så stille mister magt i de år, og som laver en kæmpe opposition imod ham, og med få undtagelser. Men det er provsterne især, og som Dallerup siger til sidst, nu er der jo næsten kun venlige præster tilbage på Færøerne, bortset fra provsten, ikke, som ikke er nem at have med at gøre. Men de andre er efterhånden blevet venlige, fordi man er kommet over den der bølge af opstander. De har jo set, det går meget godt det her. Ikke? Og så er der lige Niels Winther, som også sætter en hel masse i gang. Men de fleste andre er jo gennemfornuftige mennesker, som gør deres bedste hver dag, og lever fornuftigt, og gør deres bedste i lagtinget. Men det er jo en kæmpe omvæltning, pludselig at skulle ind og være med til at styre landets anliggender, fra at have siddet ude i bygden og passet for, ikke? Måske ikke engang kunne skrive og ikke læse. Det er en overgang, det er det virkelig, og jeg kan slet ikke se, hvordan det kunne undgå at skabe bølger. Og jeg tror, at omvæltningerne krævede så et offer, og det blev Dallerup. Han røg på det, ikke? Og det synes jeg egentlig er okay i det store perspektiv. Altså, Færøerne kom et langt skridt videre. Hen over de 10 år, så var de klar til at tage del i den moderne verden. Og så kom der en ny amtmand, som de selv sagde, ikke havde nogen indsigt i, hvad der foregik, så kunne de styre tingene lidt i den første tid. Og det passede dem jo glimrende. Så jeg tror, du skal se det meget som de bølger, der var i tiden. Og det var det, der skyllede ind over Færøerne med måske forsinket kraft og stor voldsomhed i 1850'erne. Og det er også det forhold, at Færøerne, altså der er en stor stolthed, ikke, over at være færing, og der er vikingefortiden, og altså I stak jo af fra Norge, fordi ikke vi finder jer i Harald Hårfager og hans myrderier, og så blev I selvstændige, og der er ikke nogen, der skal knække færingerne, vel? Der er ikke nogen, der skal bestemme over jer. Den ligger dybt i jer stadigvæk. Hvor jeg kender jer. Ja, I ved godt selv. Og så kommer der sådan nogle idioter op og tror, at de skal tilrettelægge det hele for dem. Nej, den går ikke, vel? Det spiller også ind. Jeg forstår godt nationalfølelsen. Ja, så den der diskussion, det kunne man bedre forstå i dag, man diskuterede at få en dansk europæer for at bestemme over os. Men altså, dengang i 1850'erne, der lyder det lidt mere populistisk at sige det i dag. Altså alt det, vi havde ikke national bevægelse på Færøerne eller noget som helst. Nej, den var ikke kommet i gang. Nej. Så jeg tror ikke, man betragter en dansker på samme måde, som man måske gør nogle steder på Færøerne i dag, hvis de kommer op og bestemmer. Ja, Nej, men der var nogen, der var meget fjendske. Altså Niels Winther er jo eksempel på en, der virkelig er fjendsk over for alle de danske. Også selvom de gjorde et kæmpe arbejde for Færøerne, ikke? Ja, altså jeg synes på den måde, det smager for meget af argumenter i dag i forhold til en tid i 1850. Altså, da man diskuterer på den måde med danskere i forhold til færinger og sådan noget. Det, i 1850, nu lever jeg heller ikke dengang, men
Jamen, jeg mener ikke, den diskussion var dengang på samme måde, som det måske er i dag. Altså, hvad var ikke på den gang, mener du? Ja, så hvis der kom en dansker op og skulle bestemme over færinger, de kendte ikke til andet. De synes måske, det skulle være på den måde. Altså er det erfaringer opponeret et halvt lagting over, at en dansker kommer op og stemmer over dem, Jamen, det var Niels Winther, der forfægtede det hele tiden. det tror jeg ikke på sådan overfor, at der kom en dansker op. Det skulle måske være noget, fordi det var netop den person, der kom op og gjorde det, og den måde, han gjorde det på. Ja. Som affattede den opstand, der skete i lagtinget over et helt 10 år. Altså, sådan har jeg ikke set det selv. Okay. Nej, det har jeg ikke. skal jeg også se i bogen. Ja. Nu har jeg desværre ikke fået læst bogen, men jeg tænker på, har du fundet nogle kilder, eller indikationer på nogle kilder, der har givet et andet billede, også før den her famøse bog i, var det 1950'erne, blev udgivet? Fordi min far fortæller fra min bedstefar, og det har formentlig været i 50'erne, måske på det tidspunkt, hvor bogen er kommet ud, og der har været diskussion om den, og hvor han så udtaler sig om, at altså nærmest forholder sig kritisk i forhold til bogens udlægning, og siger, at Dahlerup ville vist færingerne og Færøerne det bedste. Og han var, jeg ved ikke, hvilke kilder han har haft adgang til, om det har været altså fortællingen i folkemunde, min bedstefar, men han var en eller anden form for skriftkyndig i sin hjembygd, hvor han hjalp folk med at skrive breve og ansøgninger osv. Så jeg tror ikke alligevel, han har haft adgang til specielle historiske kilder, men det har været, hvad der har været i folkemunden. Men han forholdt sig meget kritisk til i hvert fald indholdet af den bog. Af Jørgen Steining? Ja. Jamen, det har jeg også hørt fra andre. Men har der været andre? Nå, okay, ja. Det er det, jeg vil spørge om. Det har været fuldstændig ensidigt, eller jeg har hørt andre sige nøjagtigt det, og det er deres fædre, bedstefædre og sådan noget, der har fortalt dem, når de kom hjem, hvad har du lært i skolen i dag? Jamen, jeg har lært sådan og sådan. Du skal ikke tro på det. Så det har de fået at vide. Ja. Også om 1850'erne for eksempel, ikke? Altså, når de kommer hjem med deres skolelærdom, siger far eller bedstefar, det der skal du ikke tro på. Ja, så der er andre, der har sagt det. Det er derfor, jeg har været ude og tale også med mange mennesker her i, altså almindelige, kan man sige, som ikke er politikere, som ikke er historikere, som ikke er i et system af nogen art, men som bare taler frit. Flere spørgsmål? Ja. Dan? Vi må huske på tiden, vi befinder os i. Det er altså ikke Charlotte Dahlerup, der har opfundet, at middelalderen var varet. Jeg hedder Langkilde. Langkilde, ja. Ja. Det var ikke forfatteren her, der opfandt, at middelalderen var så længe på Færøerne. Men vi skal huske på, at Dahlerup var op imod to meget stærke kræfter. Det var konservatismen eller reaktionen. Det ser vi, da Nolse, der var færing, og søn af handelsforvalteren. Nej, ældre bror til handelsforvalteren. Nej, han var søn af forvalteren. Nej, det var Dr. Nolsø. Ja, Dr. Nolsø, ja. Ja, Dr. Nolsø, okay. Da han flyttede til Suderø. Ja. Den modtagelse, han fik, han var færing. Ja. Og søn af faktisk en folkehelt. Ja. Nej, han er søn af handelsforvalteren. Og Nolse Apottel, det er broren til handelsforvalteren. Ja. Så det er ren konservatisme, han står op imod. Og så står han op imod den magtfulde provst, der føler sig truet, og er truet på sin magt. Mm. Det er to elementer, der absolut har gjort sig gældende. Ja. Men jeg tror også, det er et følge af, at folk har været så fattige, som de var. Der var jo ikke salt til et æg. Altså, man skulle virkelig arbejde hårdt for at få føde på bordet hver dag, ikke? Folk har været ludfattige, og det er også derfor, de ikke har ville rykke sig for Dr. Nolsø, Napoleon Nolsø, da han kom. Og det kan jeg egentlig et eller andet sted godt forstå, men det er jo til alles glæde og gavn, at den mand kom ned som læge på Suderø, ikke? Og de fik jo noget af et problem bagefter, da han var væk igen. Men det er rigtigt, der er jo konservatisme omkring det, og det man har, det vil man ikke dele med andre, fordi det
generationers positionering, der har gjort, at de lige præcis har det, og de vil ikke afgive det. Det tror jeg, man ser i fattige samfund i et vist omfang, ikke? Hvem siger? Ja. Jamen, præsterne har jo enorm magt. Jo, efterhånden. Til at begynde med, der er amtmanden den, der ligesom får lagtinget i omdrejninger, ikke? Og så efterhånden, så kan man afgive mere og mere, og i dag fungerer det jo fuldstændig uden nogen blander sig i det, ikke? Med hensyn til præsterne, er der masser af eksempler på konflikter mellem præster og amtmænd. Hver eneste gang, de står til at afgive det mindste hjørne af noget, de har haft krav på, eller ment, de har haft krav på, så strider de imod. Og de reagerer meget voldsomt. Og det samme har man altså også set i Danmark i et vist omfang, at præsterne var utilfredse med at afgive magt. Mønster gjorde jo, han kæmpede, og det samme gjorde hans efterfølger, som hed Martensen. Biskop Martensen, han sad jo også meget, meget hårdt på præsternes magt, og støttede præsterne når som helst på Færøerne, ikke? Også mod sund fornuft en gang imellem. Og det var simpelthen en magtkamp. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det har jeg også talt med en kirkehistoriker om, som vidste noget om det, ikke? Og det var det samme, der foregik i Danmark mange steder. Ja. Klokken nærmer sig 10, men det er, så vi skal afslutte, men det er tid til nogle korte spørgsmål. Okay. Der. Ja. Orla. Altså med hensyn til det konservatisme, det er jo bundesamfundet. Og i bundesamfund, og specielt sådan et sted som her, der er man fuldstændig bevidst om, at der er begrænsede ressourcer. Der er simpelthen et loft. Ja. Og så vil sige, alle, der går ind i sådan et system og forsøger at få fat i nogle af de ressourcer, de må nødvendigvis tage det fra andre. Og derfor får man sådan en voldsom modstand imod, at der er noget andet, der trænger sig ind. Det er meget logisk. Ja. Men jeg har et enkelt eksempel med fra Vedvik, hvor det er det der sted, hvor der altid kom tømmer ind i gamle dage. Man kunne altid gå ud der og samle tømmer op. Det, af en eller anden grund, så gjorde havstrømmen, at de endte der. Så var der en bonde, der hørte til i en landsby i nærheden, og han delte en kongsgård med en anden. De var 2 ejere af den. Så ville han flytte til Vedvik, fordi han ville passe sine får der. Derfor det var der de fleste af hans får gik. Og så ville han flytte væk. Og så kom sagen op for pastor Kofod, der skulle prøve at forberede den og se, hvad kan vi gøre her, fordi de to kunne få meget mere ud af deres tilliggende, hvis den ene af dem flyttede væk. Og det, som åbenbart præsten så mest på, det var, at hans andel af fugleri og selvfangst og drivtømmer ville gå ned, hvis bonden flyttede væk fra landsbyen, ikke? Fra bygden. Og så sætter han hælen i og vil ikke være med til det. Og altså, der har du både det der med præstegården, som præsterne vogter over nidkært, ikke? Og samtidig har du bondesamfundet, hvor den anden bonde er sådan lidt skeptisk over for den her fyr vil flytte væk. Hans med kongsbonde vil skal flytte væk, ikke? Og det får alle de der ting op på bordet på en gang. Både forhold til præsten og præstens tjener, og altså præsten skal redde sig mest muligt, ikke? Og så også den anden bonde, der bliver efterladt tilbage, som ikke vil finde sig i at blive efterladt tilbage. Selvom det måske var i alles interesse, at manden, den anden flyttede. Der kommer konflikter ud af så mange ting, og jeg tror, det er fordi, man har så lidt, og man holder godt på det, man har. Et sidste spørgsmål, før vi slutter. Det ser det jo ikke ud til at være. Der er stadigvæk nogle bøger, som hvis der er nogen, der endnu ønsker at købe bogen, så er den salg for 300 kroner, og det er muligt at betale med kort. Ellers, ja, og det bøgerne bliver signeret af Charlotte, hvis der er nogen, der har lyst. Og jeg er sikker på, at hun bliver lidt mere, hvis der er nogen, der har lyst til at snakke med Charlotte, så er jeg sikker på, at hun vil svare på spørgsmål bagefter.
Så jeg tror, vi skal lade slutte for i aften. Tak for en hyggelig forelæsning, Tak. og tak for, at I vil komme for at høre. Tak skal I have alle sammen. Øh,